De har ret. Jeg er meget nervøs. Forfærdelig nervøs. Det har jeg altid været. Men hvorfor påstår de, at jeg er gal? Sygdommen har skærpet mine sanser. Den har ikke ødelagt dem. Den har ikke sløvet dem. Frem for alt var min høresans uhyre udviklet. Jeg har hørt alt i himlen og på jorden. Ja, jeg har også hørt adskilligt i helvede. Hvordan kan jeg så være gal? Pas blot på. Læg mærke til, hvor sundt og roligt jeg kan fortælle hele historien. Det er mig umuligt at forklare, hvorledes ideen først fødtes i min hjerne. Men da den en gang var undfanget, forfulgte den mig nat og dag. Jeg havde ikke noget bestemt øje med den. Der var ingen lidenskab i den. Jeg holdt af den rare gamle mand. Han havde aldrig gjort mig noget. Han havde aldrig fornærmet mig. Jeg atroede ikke hans guld. Jeg tror, det var hans øje. Ja, det var det. Hans ene øje lignede en grips. Det var et blegt, blåt øje, over hvilket der ligesom lå en hinde. Hver gang dette øje faldt på mig, blev mit blod til is. Og således, gradvis, langsomt, fik jeg den idé at tage oldingens liv, og på den måde til lige for bestandigt at befri mig for øjet. Se, det var tingen. De tror, at jeg er gal. De gale bærer sig altid dumt ad. Men de skulle blot have set mig. De skulle have set, med hvilken varsomhed jeg gik til værks. Med hvilken forsigtighed, med hvilken forsynlighed, med hvilken forstillelse. Jeg havde aldrig været elskværdigere mod den gamle mand, end i hele den uge, der gik forud for mordet. Og hver nat, hen imod 1:00, løftede jeg klinken på hans dør og åbnede den. Så sagte, så sagte. Og når jeg så havde åbnet den tilstrækkeligt, til at mit hoved ville kunne passere gennem åbningen, stak jeg en blændlygte ind. Rigtig, rigtig godt lukket, så der ikke kunne komme det mindste lysskær ud. Og så puttede jeg hovedet ind. Det ville have leet, der som de blot havde set, med hvilken behændighed jeg puttede hovedet ind. Jeg bevægede det langsomt, meget, meget langsomt, for ikke at forstyrre oldingens søvn. Det tog over en hel time at få hovedet så langt ind gennem åbningen, at jeg kunne se ham ligge i sin seng. Ville en gal mand have båret sig så snilt ad? Og når jeg så rigtigt havde hovedet inde i værelset, åbnede jeg med forsigtighed lygten. Så forsigtigt, så forsigtigt. 10 hængslerne knirkede. Jeg åbnede den netop så meget, at en næsten umærkelig lysstråle faldt på gribbeøjet. Og det gjorde jeg i 7 lange nætter. Bestandigt nøjagtigt ved midnatstid. Men øjet var altid lukket, og derfor var det mig umuligt at udføre min dåd. Det var ikke den gamle mand, der æggede mig, men kun hans onde øje. Og hver morgen, når det blev dag, gik jeg frejdigt ind i hans værelse, talte rask til ham og kaldte ham hjertelig ved navn, og spurgte, hvordan han havde sovet. De kan altså tænke dem til, at det måtte have været en klog gammel mand, der som han havde kunnet ane, at jeg hver nat, netop ved midnatstid, passede på ham, når han sov. Den 8. nat anvendte jeg endnu mere forsigtighed ved at åbne døren. Den lille viser på et ur bevægede sig hurtigere, end min hånd gjorde. Aldrig havde jeg før den nat følt omfanget af mine sansers skarphed, af min snedighed. Jeg kunne næppe tilbageholde en følelse af triumf. Tænk dem blot, at jeg stod der og åbnede døren lidt efter lidt, uden at han havde det fjerneste begreb om, hvad jeg gjorde, eller om mine hemmelige tanker. Tanken derom fik det til at klukke i mig. Måske hørte han det, til han rørte sig i sengen, som om han vågnede. Nu tror de måske, at jeg trak mig tilbage. Nej, der var så sort som kul i hans værelse. Skodderne var omhyggeligt tillukkede af frygt for tyve, og da jeg vidste, at han ikke kunne se, at døren var blevet åbnet, så vedblev jeg at skyde og skyde til den. Jeg havde stukket mit hoved ind og ville lige til at åbne lygten, da min finger gled på blikket, og den gamle mand rejste sig op i sengen og råbte: "Hvem der?" Jeg blev stående aldeles ubevægelig og uden at sige et ord. I en hel time bevægede jeg ikke en muskel, og i al den tid hørte jeg ikke, at han lagde sig tilbage i sengen. Han sad bestandigt oprejst og lyttede, lige netop som jeg selv havde gjort, nat efter nat, når dødningeugerne dækkede i murene. Pludselig hørte jeg en svag stønnen. Jeg kunne høre, at det var en ængstelig stønnen. Den stammede ikke fra smerte eller sorg.
Det var den dumpe, kvalte lyd, der hæver sig fra sjælens dyb, når rædslen har bemestret sig den. Jeg kender godt den lyd. Mange, mange nætter, netop ved midnatstid, når alle sover, er den opstegen fra min egen barm, og har ved sine frygtelige ekko forstærket de rædsler, der søndersled mig. Ja, jeg kendte den så godt. Jeg vidste, hvor den gamle mand led, og det gjorde mig ondt for ham, skønt det lå i min sjæl. Jeg vidste, at han havde ligget vågen, siden at han havde rørt sig i sengen ved den første svage larm. Hans skræk var bestandigt taget til. Han havde forsøgt at få sig selv til at tro, at han var bange uden grund. Men han havde ikke kunnet. Han havde sagt til sig selv, det er ikke andet end vinden i kaminen. Det er kun en mus, der løber hen over gulvet. Det er ikke andet end en fårekylling. Ja, han havde gjort sig umage for at styrke sig ved disse tanker, men det var alt sammen forgæves. Det var forgæves. Og det, fordi den store, sorte skygge af den så nærmende død alt havde passeret forbi ham og indhyldet sit offer. Det var indflydelsen af denne dødens skygge, som han følte, skønt han intet så og intet hørte, og som gjorde, at han havde en fornemmelse af, at mit hoved var inde i værelset. Da jeg tålmodigt havde ventet en tid, uden at høre ham lægge sig, besluttede jeg at åbne lygten lidt. Men så lidt. Jeg åbnede den da. De kan ikke tænke dem til, hvor varsomt. Således, at en eneste lille bleg stråle, som en edderkops tråd, skød ud af sprækken og faldt på gribbeøjet. Det var åbent. Vidt åbent. Og jeg blev rasende, så snart jeg så det. Jeg så det tydeligt. Så dets matte blege skær, den væmmelige hinde, og marven stivnede i mine knokler. Men jeg så ellers intet af den gamle mands ansigt eller øvrige legeme, til jeg havde ligesom af instinkt netop rettet strålen på dette forbandede sted. Har jeg nu ikke sagt dem, at hvad de antager for at være vanvid, slet ikke er andet end en overdreven skærpelse af sanserne? Nu skal de høre. En dump, halvkvalt, regelmæssig lyd nåede mine ører. Det var som om man kunne høre et ur, der var indsvøbt i bomuld. Den lyd kendte jeg også godt. Det var den gamles hjerte, der bankede. Den forøgede mit raseri, ligesom en trommevirvel anspor soldatens mod. Men jeg lagde endnu bånd på mig selv. Jeg holdt mig stille. Jeg åndede næppe. Jeg holdt lygten ubevægelig. Jeg gjorde mig kun umage for stadigt at holde lysstrålen på øjet. Imidlertid tog hjertets sataniske banken til. Den blev hurtigere og hurtigere, højere og højere. Oldingens rædsel må have været ubeskrivelig. Hjertets banken blev hvert minut højere og højere. Passer de rigtigt på? Jeg har sagt dem, at jeg er nervøs. Det er jeg virkelig. Og nu, midt i den dybe nat, midt i den frygtelige stilhed, der herskede i det gamle hus, opfyldte denne sælsomme lyd mig med en forfærdelig rædsel. Endnu i nogle minutter betvang jeg mig og forblev stille. Men hjertets banken blev tydeligere og tydeligere. Jeg troede, at det ville briste. Og nu greb en ny angst mig. En eller anden nabo kunne muligvis høre lyden. Oldingens time var kommet. Med et frygteligt hyl rev jeg lygten op og styrtede ind i værelset. Han udstødte kun et skrig. Et eneste. I et øjeblik havde jeg ham på gulvet. Jeg pakkede alle sengeklæderne oven på ham. Da smilede jeg af glæde over at se, mit værk var skredet så godt fremad. Men i nogle minutter vedblev hjertet endnu at banke med en dum klang. Det foruroligede mig imidlertid ikke. Det kunne ikke høres gennem væggen. Endelig hørte det op. Den gamle var død, sten død. Jeg lagde min hånd på hans hjerte og holdt den der i flere minutter. Det bankede ikke mere. Hans øje ville ikke plage mig mere. Det er som de endnu tror, at jeg er gal, så vil den tro aldeles forsvinde, når jeg beskriver dem de kloge forholdsregler, jeg tog for at skjule livet. Det var allerede langt ud på natten. Jeg arbejdede hurtigt, men stille. Jeg skar først hovedet af liget, så armene og endelig benene. Jeg brækkede derpå 3 af gulvets brædder op og puttede derpå det hele ned i åbningen. Så lagde jeg igen brædderne over, så behændigt, så snedigt, at intet menneskeligt øje, ikke engang hans, kunne have opdaget noget mistænkeligt. Der var intet at vaske af, ikke et stænk, ikke en plet af blod,
Jeg havde været alt for forsigtig. En lille spand havde opfanget det hele. Klokken var 4, inden jeg blev færdig med dette arbejde. Det var endnu lige så mørkt som ved midnatstid. Da klokken slog, bankede det på gadedøren. Med et let hjerte gik jeg ned og åbnede den. Hvad havde jeg nu at frygte? Der trådte 3 mænd ind, og med den største høflighed af verden fremstillede de sig selv som politibetjente. En nabo havde hørt et skrig om natten. Det havde opvakt mistanke om en eller anden udåd. Der var blevet sendt bud til en politistation, og man havde sendt disse mænd, betjentene, for at undersøge stedet. Jeg smilede. Hvad havde jeg vel at frygte? Jeg bød herrerne velkommen. Jeg sagde, at det var mig selv, der havde skreget i søvne. Jeg tilføjede, at den gamle mand var rejst på landet. Jeg fulgte omkring i huset med de 3 herrer. Jeg bad dem om endelig at se godt efter overalt. Til sidst førte jeg dem ind i hans værelse. Jeg viste dem hans ejendele, der alle lå urørte i fuldkommen orden. I min overmodige tryghed bragte jeg stole ind i værelset og bad dem hvile sig efter deres anstrengelser, mens jeg selv, i en slags vanvittig frækhed, satte min stol lige på det sted, under hvilket offerets lig befandt sig. Betjentene var tilfredsstillede. Min opførsel havde borttaget enhver mistanke. Jeg følte mig rigtig godt tilpas. De satte sig ned, og jeg sludrede fornøjet med dem om dit og dat. Men efter nogen tids forløb følte jeg, at jeg blev bleg, og jeg ønskede, at de skulle gå. Det gjorde ondt i mit hoved, og jeg syntes, det sang og ringede for mine ører. Men de blev siddende og sladrede videre. Denne ringen blev tydeligere. Den tog bestandigt til. Jeg sludrede løs for om muligt at glemme denne fornemmelse, men den blev tydeligere og tydeligere, og antog en mere bestemt karakter, indtil jeg udfandt, at det ikke var for mine ører, det ringede. Uden tvivl blev jeg meget bleg. Jeg vedblev at tale hurtigere og hurtigere, i det jeg hævede stemmen. Lyden tiltog. Hvad skulle jeg gøre? Det var en dum, halvkvælt, regelmæssig lyd. Det var, som kunne man høre et ur, der var indsvøbt i bomuld. Jeg åndede tungt, men endnu havde betjentene ingenting hørt. Jeg talte hurtigere, kraftigere, men lyden tiltog bestandigt. Jeg rejste mig, og jeg vedblev at tale med skingrende stemme og voldsomme bevægelser. Men lyden tog bestandigt og bestandigt til. Hvorfor gik de dog ikke? Jeg travede med lange, tunge skridt op og ned ad brædderne, som om jeg var blevet rasende over det, betjentene havde sagt. Men larmen tiltog. Åh, min Gud, hvad skulle jeg vel gøre? Jeg skummede, jeg skændte, bandede. Jeg skubbede til stolen, på hvilken jeg havde siddet, og lod den skrabe hen ad gulvet. Lyden overdøvede alt. Den tiltog bestandigt. Den blev stærkere, stærkere, meget stærkere. Og betjentene vedblev at sladre og spøge og smile. Var det muligt, at de intet hørte? Almægtige Gud, de hørte det. De havde mistanke, de vidste det. De morede sig over min rædsel. Det troede jeg, og det tror jeg endnu. Men alt var at foretrække for denne kval. Jeg kunne ikke længere udholde disse hykleriske smil. Jeg følte, at jeg måtte skrige eller dø. Og nu igen. Hører de? Hører de? Højere, højere, højere. Bestandigt og bestandigt højere. Elendige, skreg jeg. Forstil jer ikke længere. Jeg tilstår alt. Riv brædderne op. Her er det. Her. Det er hans rædsomme hjertes banken. Slut på Et hjertesbanken af Edgar Allan Poe. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2008. Jeg kan hverken vente eller forlange, at nogen skal tro på den højst forunderlige og dog hverdagsagtige historie, som jeg her vil fortælle. Jeg måtte jo være en tosse, om jeg ville vente det i et tilfælde, hvor mine sanser forkaster deres eget vidnesbyrd. Og dog, gal er jeg ikke, og det er ganske vist, at jeg heller ikke drømmer. Men i morgen dør jeg, og i dag vil jeg gerne lette min sjæl. Min hensigt er på en klar, tydelig og sammenhængende måde at gøre verden bekendt med en række simple huslige begivenheder. Disse begivenheders følge har slået mig med rædsel, har martret mig, har knust mig,
og dog vil jeg ikke forsøge på at belyse dem. For mig har de kun indeholdt en kilde til rædsel. Mange vil måske snarere finde dem mere komiske end rædselsfulde. Måske der engang vil findes en forstandig mand, der kan reducere min sjæls fantom til en rimelig og naturlig begivenhed. Det måtte være en roligere, mere logisk og langt mindre eksalteret natur end min, der ikke kunne finde andet end en almindelig række meget naturlige årsager og virkninger i de omstændigheder, som jeg her kun fortæller med gysen. Fra barndommen af var jeg bekendt for min blide og menneskevenlige karakter. Mit gode hjerte var han også så let påvirkeligt, at det gjorde mig til genstand for mine kammeraters spot. Jeg holdt nemlig uendelig meget af dyr, og mine forældre havde tilladt mig at anskaffe mig en mængde yndlinge. Jeg tilbragte min tid mest blandt dem, og jeg var aldrig gladere, end når jeg kunne fodre og kærtegne dem. Denne min tilbøjelighed tiltog med årene. Da jeg var blevet voksen, blev den en af de største kilder til min glæde. Dem, der har holdt af en tro og klog hund, behøver jeg ikke at forklare beskaffenheden eller inderligheden af den nydelse, man kan have deraf. I et dyrs uinteresserede kærlighed er der noget, der går lige til hjertet hos den, der ofte har haft lejlighed til at prøve holdbarheden af et usselt menneskeligt venskab og troskab. Jeg giftede mig tidligt, og jeg var så heldig hos min kone at finde en sympatiserende sjæl. Da hun mærkede min tilbøjelighed for dyr, forsømte hun ingen lejlighed til at skaffe mig de bedste slags. Vi havde fugle, en guldfisk, en smuk hund, kaniner, en lille abe og en kat. Den sidstnævnte var et sjældent stort og smukt dyr, kulsort og overnaturligt klog. Når min kone, der ingenlunde var fri for at være lidt overtroisk, talte om dens klogskab, sigtede hun ofte til den gamle folkelige tro, der antager alle sorte katte for at være omskabte hekse. Jeg tror nu i grunden ikke, at hun mente det så alvorligt, og når jeg i det hele taget her omtaler dette, er det kun fordi det i øjeblikket faldt mig ind. Pluto, det var kattens navn, var min kæledække, min kammerat. Jeg alene fodrede den, og den fulgte mig overalt omkring i huset. Det var nok så ikke uden møje, at jeg kunne forhindre den i at følge mig, når jeg gik ud. Det venskabelige forhold imellem os varede i flere år, i hvilket tidsrum hele min karakter, jeg rød mig ved at sige, at det var på grund af hang til druk, undergik en komplet forandring til det værre. Jeg blev med hver dag mere og mere vranden, pirlig og ligegyldig for andres følelser. Jeg begyndte at tale i en brutal tone til min kone. Til sidst lagde jeg også hånd på hende. Mine stakkels dyr mærkede naturligvis også følgerne af denne forandring i min karakter. Jeg ikke alene forsømte dem, men jeg mishandlede dem også. Hvad Pluto angik, så havde jeg endnu så meget til overs for ham, at jeg ikke lod ham lide, mens jeg aldeles ikke gjorde mig nogen samvittighed af at mishandle kaninerne. Aben, ja endnu også hunden, når de tilfældigvis eller af hengivenhed kom mig i vejen. Min sygdom tog imidlertid efterhånden til. Og hvilken sygdom er vel så frygtelig, som den at være forfalden til druk? Og selv Pluto, der nu begyndte at blive gammel, og som følge deraf lidt gnaven, fik efterhånden følgerne af mine onde luner at mærke. En nat, da jeg kom meget beruset hjem fra et af de værtshuse i en af forstederne, som jeg plejede at gæste, indbildte jeg mig, at katten undgik mig. Jeg greb den, og forskrækket over min voldsomhed, bibragte den mig med sine tænder et let sår i hånden. Jeg blev aldeles ude af mig selv. Jeg blev grebet af et djævelsk raseri. Min egentlige sjæl fløj ligesom ud af mit legeme, og en satanisk ondskab, fremkaldt af de stærke drikke, jeg havde nydt, gennemtrængte mig aldeles. Jeg trak en pænekniv op af min vestlomme. Jeg åbnede den. Jeg greb det stakkels dyr i struben, og stak med velberådet hu et af dens øjne ud. Jeg rødmer. Jeg gyser ved at nedskrive denne uhørte handling. Da fornuften vendte tilbage om morgenen, da dunsterne fra mit natlige svir var forsvundne, var jeg halvt forfærdet, halvt skamfuld over den forbrydelse, jeg havde begået. Men det var, når alt kom til alt, dog kun en svag forbigående følelse, og min karakter forandrede sig ikke. Jeg styrtede mig atter ned i udsvævelsernes svælg, og snart efter druknede jeg i erindringen om min handling i vinens strømme. Katten kom så kun langsomt. Øjet frembød et frygteligt skue, men dyret syntes for øvrigt ikke længere at lide smerte. Katten gik og kom i huset som sædvanligt, men som jeg kunne vente, flygtede den i yderste skræk, hver gang jeg nærmede mig. Jeg havde endnu så meget af min gamle følelse tilbage, at jeg i begyndelsen blev bedrøvet over denne øjensynlige apati hos en skabning, der engang havde holdt af mig.
Men denne følelse blev snart afløst af ærgelse, og derpå fulgte, som for at fuldstændiggøre mit endelige fald, en slags genstridighed. Det er en følelse, som filosoferne ikke vil kendes ved, og dog tror jeg lige så sikkert på, at denne følelse er en af det menneskelige hjertes oprindeligste impulser. En af de første følelser, der giver den menneskelige karakter dens retning. Som at min sjæl er til. Hvem har ikke 100 gange grebet sig i at begå en dum eller ond handling, blot fordi han vidste, at han ikke måtte begå den? Har vi ikke en bestandig tilbøjelighed til, trods bedre erkendelse, at krænke det, der er lov, alene fordi vi ved, at det er lov? Denne genstridighed, siger jeg, fuldendte min fordærvelse. Det er denne sjælens forunderlige tilbøjelighed til at pine sig selv, til at gøre vold på sin egentlige natur, til at gøre ondt, alene for det ondes skyld, der tilskyndte mig til at vedblive med at fortsætte min ondskab mod det uskyldige dyr. En morgen bandt jeg koldblodet en strik om kattens hals og hængte den op i et træ. Jeg hængte den med tårerfyldte øjne, med de skrækkeligste samvittighedsnag i hjertet. Jeg hængte den, fordi jeg vidste, at den havde holdt af mig, og fordi jeg følte, at den aldeles ikke havde gjort mig noget ondt. Jeg hængte den, fordi jeg vidste, at jeg derved begik en synd. En dødelig synd, der ville hjemkalde den barmhjertige, men til lige straffende Guds vrede over min udødelige sjæl. Samme nat blev jeg vækket af min søvn ved skrigene: Brænd! Brænd! Gardinerne om min seng stod i lure. Hele huset brændte. Det var kun med stor vanskelighed, at vi, min kone, et tjenestetigende og jeg selv undkom. Hele min formue var gået tabt, og fra det øjeblik af overgav jeg mig til den reneste fortvivlelse. Jeg er ikke så svag, at jeg vil søge at finde en forbindelse imellem min skrækkelige dåd og min ulykke, som mellem årsag og virkning. Jeg fortæller kun en række begivenheder, og ønsker ikke at udlade et eneste led i kæden. Dagen efter branden besøgte jeg de sørgelige levninger af min ejendom. Alle murene var styrtet om på en nær, og det viste sig, at denne var en ikke meget tyk mellemvæg, der havde stået omtrent midt i huset, og mod hvilken den øverste ende af min seng havde stødt. Murværket havde til dels på dette sted modstået ildens virkninger, hvilket jeg forklarede af, at kalken for nylig var blevet sat på. Rundt om muren havde der forsamlet sig en mængde mennesker, og flere syntes at undersøge en del af den med overordentlig opmærksomhed. Ordene forunderligt, sælsomt og andre lignende udbrud opvagte min nysgerrighed. Jeg nærmede mig, og jeg så, ligesom i et relief på den hvide kalkflade, tegningen af en kæmpemæssig kat. Billedet var gengivet med en virkelig vidunderlig nøjagtighed. Der var et reb om dyrets hals. Da jeg først blev dette overnaturlige syn, som andet kunne jeg ikke betragte det, kendte min forbavselse og skræk ingen grænser. Men det rolige overlæg kommer til hjælp. Jeg erindrede mig, at jeg havde hængt katten i en til huset stødende have. Ved alarmskriget var denne have straks blevet opfyldt med mennesker, og en eller anden må have skåret dyret ned og kastet det igennem et åbenstående vindue ind i mit værelse. Dette var formodentlig sket for at vække mig af min søvn. De andre murers nedstyrtning havde rimeligvis trykket offeret for min grusomhed ind i den nylig påspækkede murkalk. Vedkommende murs ophedede tilstand i forbindelse med flammerne og de fra ådslet udstrømmende dunster havde frembragt billedet således, som jeg så det. Skønt jeg nu på den måde med lethed kunne gøre min forstand, og men ikke min samvittighed, rede for denne rystende omstændighed, som jeg nylig har fortalt, undlod den alligevel ikke at gøre et dybt indtryk på mig. I flere måneder spøgte katten i min hjerne, og en dunkel følelse, der syntes at kunne være anger, men dog ikke var det, vendte tilbage i min sjæl. Det gik endnu så vidt, at jeg beklagede tabet af dyret, og jeg passede stadig på, om jeg ikke kunne finde en ny favorit af samme art og lignende udseende i de elendige knejper, jeg stadig søgte, for at den kunne indtage den foriges plads. En nat, da jeg halvt beruset sad i en af de gyselige knejper, jeg plejede at besøge, blev min opmærksomhed pludselig hendragen på en sort genstand, der lå oven på et af de uhyre romfade, der udgjorde kælderens fornemste møblement. Jeg havde allerede i flere minutter haft mit blik hæftet på den øverste del af dette fad. Og det, der nu forbavsede mig, var, at jeg ikke tidligere havde bemærket den genstand, der lå derpå. Jeg undrede mig og berørte den med min hånd,
Det var en sort kat. En meget stor kat. I det mindste lige så stor som Pluto. Og den lignede ham fuldstændig, på nær et. Pluto havde ikke et eneste hvidt hår på kroppen, hvorimod denne havde en stor hvid plet af ubestemmelig form, der næsten dækkede hele brystet. Så snart jeg havde berørt den, rejste den sig op og gav sig til at spænde, gned sig op af min hånd og syntes at være rigtig glad over mig. Der havde jeg netop fundet det dyr, jeg ledte efter. Jeg tilbød straks at ville købe den af verden, men han ville ingen penge have. Han kendte slet ikke katten, havde aldrig set den før. Jeg vedblev at klappe den, og da jeg gjorde mine til at gå hjem, viste dyret tilbøjelighed til at følge mig, og jeg bukkede mig flere gange ned undervejs for at klappe den. Da den var kommet ind i huset, syntes den straks, som om den var hjemme, og min kone og den blev gode venner. Hvad mig selv angik, så begyndte den snart at blive mig modbydelig. Den var netop det modsatte af, hvad jeg havde håbet, men jeg ved ikke, hvoraf det kom. Dens øjensynlige forkærlighed for mig generede mig. Gennem forskellige grader gik denne følelse af modvilje til sidst over til bittert had. Jeg undgik katten. En vis følelse af skam og erindringen om min forrige grusomme handling forhindrede mig dog endnu fra at mishandle den. I flere uger lod jeg være med at slå den, men jeg betragtede den stadig med en slags ubeskrivelig rædsel, og jeg undgik i tavshed dens forfærdelige nærværelse. Ligesom man skyer en pestbefængt ånde. Det, der uden tvivl bidrog til mit had mod dyret, var den opdagelse, jeg gjorde dagen efter, at jeg havde bragt den hjem, nemlig at den ligesom Pluto havde mistet sit ene øje. Denne omstændighed gjorde netop, at min kone fik den endnu kærere, til som jeg allerede tidligere har bemærket, besad hun i høj grad denne sindets blidhed, der fordum havde været et hovedtræk i min karakter, og ofte havde været kilden til mine reneste og uskyldigste glæder. Kattens forkærlighed for mig syntes at vokse i samme forhold, som min uvilje mod den tiltog. Den fulgte mine skridt med en hårdnakkethed, som det ville være vanskeligt at give læseren et begreb om. Hver gang jeg satte mig ned, krøb den ind under min stol, eller sprang op på mine knæ for at plage mig med sine væmmelige kærtegn. Der som jeg rejste mig for at gå, skød den sig ind imellem mine ben, så jeg ofte var nær ved at falde. Eller også stak den sine lange, skarpe kløer i mine klæder, og klatrede således lige op på mit bryst. I sådanne øjeblikke følte jeg lyst til at dræbe den med et slag. Men gjorde det ikke. Dels ved erindringen om min tidligere forbrydelse, men formentlig, lad mig lige så godt tilstå det, på grund af en virkelig skræk for dyret. Denne skræk kom ikke af frygten for noget fysisk, og dog ville det være vanskeligt for mig at forklare den på en anden måde. Jeg skammer mig næsten ved at tilstå. Ja, selv her i denne forbrydersæle skammer jeg mig næsten ved at tilstå, at den rædsel og gru, som dyret indgød mig, forøgedes ved en af de tåbeligste idéer, som det var muligt at få. Mere end en gang havde min kone henledt min opmærksomhed på den hvide plet, jeg har omtalt, og som var den eneste forskel på dette forunderlige dyr, og det jeg havde hængt. Læserne vil kunne erindre, at denne plet oprindeligt havde været af en noget ubestemmelig form. Men langsomt og gradvist havde denne plets omrids antaget en aldeles bestemt form, hvor meget jeg indsøgte at tro, at det kun var en indbildning. Den havde nu antaget billedet af en genstand, som jeg gyser ved at nævne. Og det var især af den grund, at jeg nærede rædsel og væmmelse for dyret, og ville have skilt mig af ved det, der som jeg havde turet. Nu lignede pletten en rædsom og skummel genstand. Det var billedet af en galge. Den rædselsfulde og gruopvækkende maskine. Forbrydelsernes, kvalernes og dødens maskine. Nu var jeg så ulykkelig, som det var muligt for noget menneske at blive. Og det var et umælende dyr, hvis lige jeg foragtelig havde aflivet. Det var et umælende dyr, der martrede mig således. Mig, manden, der var skabt i Guds billede. Nok, jeg kendte ikke mere til hvilens sødhed, hverken om dagen eller om natten. Om dagen lod dyret mig ikke alene et eneste øjeblik, og om natten for jeg hvert øjeblik op af de mest kvalfulde drømme, for at føle bæstets ånde på mit ansigt, og dets vægt som en sand mare på mit bryst. Den smule godt, der endnu var tilbage i mig, forsvandt nu aldeles under trykket af sådanne kvaler. Jeg var opfyldt af de ondeste og skumleste af alle tanker. Min stadige melankolske stemning gik efterhånden over til had mod alt og alle, og min stakkels kone, der aldrig beklagede sig, blev altid det tålmodige offer for de hyppige og ustyrlige udbrud af det raseri, hvortil jeg nu blindt overgav mig.
En dag ledsagede hun mig i et eller andet ærende ned i kælderen i det gamle hus, som vor fattigdom havde henvist os til at bebo. Katten fulgte mig ned ad trappens stejle trin, og da den nær var ved at sende mig på hovedet ned i kælderen, blev jeg som ud af mig selv af vrede. I det jeg i mit raseri aldeles glemte den latterlige frygt, som jeg hidtil havde haft for den, hævede jeg min hakke, som jeg havde i hånden, og rettede et slag mod dyret, der ville have været dødsens, der som jeg havde ramt, som jeg ønskede. Men min kone standsede min hånd. Dette bragte mig til at glemme alt. Jeg rev mig løs fra hende, og plantede hakken i hendes hoved. Hun styrtede død om, uden at give en lyd fra sig. Da jeg havde fuldbragt dette gruopvækkende mord, gav jeg mig øjeblikkelige færd med at overveje, hvorledes jeg skulle skjule liget. Det var mig klart, at jeg ikke kunne bringe det ud af huset, hverken om dagen eller om natten, uden at udsætte mig for at blive bemærket af naboerne. Den ene plan gennemkrydsede min hjerne efter den anden. Et øjeblik tænkte jeg på at skære liget i ganske små stykker og tilintetgøre dem ved ild. Et andet øjeblik tænkte jeg på at lave en grav på bunden af kælderen. Snart tænkte jeg på at kaste det i gårdens brønd, snart på at pakke det ind i gage, ligesom en købmandsvare, og at få en arbejder til at bringe det ud af huset på den måde. Til slutning faldt jeg på den idé, som jeg synes bedre om end alle de andre. Jeg besluttede at indmure liget i kælderen, ligesom munkene i middelalderen efter sigende plejede at gøre ved deres ofre. Kælderen var godt skikket til et sådan foretagende. Murene var kun let byggede, og var nylig blevet spækket med et tykt lag kalk, som på grund af atmosfærens fugtighed endnu ikke var blevet hårdt. End ydermere var der et fremspringende sted på en af murene på grund af en slags kamin, der var blevet udfyldt og tilmuret for at gøre kælderen symmetrisk. Jeg tvivlede ikke om, at det ville være mig muligt at tage murstenene ud på dette sted og lægge liget derind og atter tilmure åbningen på samme måde, så det ville være umuligt for noget menneskeligt øje at opdage noget mistænkeligt. Og jeg tog ikke fejl i min beregning. Ved hjælp af et brækjern skaffede jeg mig med lethed murstenene af veje. Og da jeg omhyggeligt havde lagt liget ind i åbningen og støttede det mod den indre mur, holdt jeg det med ringe møje i denne stilling, indtil jeg atter havde bragt stenene på deres forrige plads, og således atter aldeles havde tilmuret hullet. Man kunne slet ikke se, at muren havde været rørt, efter at jeg ved hjælp af kalk og sand omhyggeligt havde tillavet en blanding, hvormed jeg overstrøg murværket. Jeg var fornøjet med mit arbejde. Jeg bortskaffede mig alt affaldet fra gulvet, så mig triumferende omkring og sagde, her har da min møje i det mindste ikke været spildt. Jeg så mig derefter om efter katten, der havde været den egentlige årsag til denne ulykke. Til nu var jeg fast bestemt på, at den skulle dø. Men det lod til, at det snedige dyr var blevet bange, og at det tog sig vel i agt for at vise sig, så længe jeg endnu var i denne ophidsede stemning. Jeg kan ikke beskrive den velgørende følelse af ro, som det forhadte dyrs fraværelse fremkaldte i mit bryst. Det viste sig ikke hele natten, og for første gang siden det var kommet i huset, sov jeg trygt og roligt. Ja, jeg sov med hele vægten af dette mord på min samvittighed. Både den anden og tredje dag forløb, uden at min plageånd viste sig. Jeg åndede atter. I sin skræk havde uhyret forladt huset for bestandigt. Jeg skulle altså aldrig se det mere. Jeg var fuldstændig lykkelig. Den frygtelige forbrydelse, jeg havde begået, foruroligede mig kun lidt. Man havde naturligvis intet kunne opdage. Jeg var vis på, at der ville begynde en lykkelig tid for mig. 4. dagen efter mordet fremstillede der sig pludselig en afdeling politibetjente og begyndte på en omhyggelig undersøgelse af huset. Overbevist som jeg var om umuligheden af at opdage forbrydelsen, følte jeg ingen frygt. Betjentene lod mig ledsage sig omkring i huset. De undersøgte hver krog. For 3. og 4. gang gik de ned i kælderen. Ikke en af mine nerver dirrede. Mit hjerte bankede roligt, som hos en mand, der sover de uskyldige søvn. Jeg gik med den største ugenerthed frem og tilbage ned i kælderen med armene over kors. Betjentene følte sig øjensynligt tilfredsstillede og belavede sig til at gå. Min glæde blev for stor til, at jeg kunne holde den tilbage. Jeg brændte af begærlighed efter at kunne sige et ord. Kun et eneste ord, som en slags triumfråb, og således at de kunne blive endnu mere overbeviste om min uskyldighed, end de allerede var. Mine herrer, sagde jeg, i det de begyndte at gå op ad trappen. Jeg er glad over at have bortdraget enhver tvivl hos dem. Jeg ønsker dem alle, at de må leve vel, og lægge vind på at være lidt høfligere en anden gang. I parentes bemærket,
Har de nogensinde set et hus, der er så godt bygget? I min higen efter at sige noget på en ugenert måde, vidste jeg næppe, hvad jeg snakkede om. Ja, jeg kan nok sige, at det er udmærket godt bygget. Hvilke mure? Går de allerede, mine herrer? Se, det er solide mure. Og mens jeg talte således, følte jeg mig greben af en slags vanvittig trods, og slog med en stok, som jeg netop havde i hånden, lige på det sted af murværket, bag hvilket min hustrus lig lå. Gud beskytte og befri mig fra djævelens klør. Næppe var ekkoet af slaget hendøet, før der lød en stemme fra gravens inderste. En lyd, der først var kvalt og afbrudt som et barns hulken, men som snart gik over til et langtrukken sonort og gennemtrængende skrig, der havde noget aldeles overnaturligt ved sig. Et vin, et hyl, halvt rædselsfuldt og halvt triumferende, som man kun kunne tænke sig det udgå fra helvede, fra de fordømte i deres pinsler, og fra dæmonerne, der jubler over deres fordømmelse. Det ville være dårskab at forsøge at beskrive dem, hvad jeg selv følte. Besvimet tumlede jeg om mod muren lige overfor. Som lamslået af rædsel blev betjentene stående på trappen. Men et øjeblik efter var et dusin stærke arme i færd med at nedbryde muren. Den faldt. Liget, der allerede i høj grad var opløst og dækket med levret blod, stod oprejst foran tilskuernes øjne. På dets hoved sad med sit røde opspilede gab og sit ene gnistrende øje det rædsomme dyr, hvis lumskhed havde forført mig til mordet, og hvis forræderiske skrig havde overgivet mig til bødlen. Jeg havde indmuret uhyret i graven. Slut på Den sorte kat af Edgar Allan Poe. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2008. Om mit land og min familie har jeg ikke meget at sige. Mishandling og årenes gang har ført mig bort fra det ene og gjort mig fremmed for det andet. Nedarvet formue tillod mig at få en usædvanlig god opdragelse, og anlæg for det spekulative satte mig i stand til at sætte det kundskabsforråd i system, som jeg så flittigt havde opsamlet i en tidlig alder. Frem for alt havde jeg stor glæde af de tyske moralisters værker. Ikke af tankeløs beundring for deres veltalende galskab, men på grund af den lethed, hvormed min evne til at tænke skarpt formåede at gennemskue deres vederhæftighed. Man har ofte bebrejdet mig min åndelige tørhed. En mangel på fantasi blev tillagt mig som en forbrydelse, og jeg har altid været kendt for min skeptiske tankegang. Og jeg er også bange for, at en stærk forkærlighed for psykisk forskning har ført mig ind på en af denne tids almindeligste forvildelser. Jeg mener den vane at henføre alle hændelser til denne videnskab, selv dem, der mindst egnede sig til det. I det hele taget kunne ingen være mindre tilbøjelig end jeg til at lade sig føre uden for sandhedens strengt afgrænsede områder af overtroens ignes fatui. Jeg har fundet det rigtigt at forudskikke dette, fordi jeg er bange for, at den utrolige historie, jeg nu vil fortælle, snarere skal blive opfattet som et produkt af en utøjlet indbildningskraft, end reelle iagttagelser af en ånd, for hvem alt, hvad der hedder fantasterier, har været et dødt bogstav og noget, der ikke eksisterede. Efter at have tilbragt mange år med at rejse i udlandet, sejlede jeg i året 1800 fra havnen Batavia på den rige, tæt befolkede ø Java til Sundaøerne. Jeg rejste som passager og havde ikke anden grund end en vis restløshed, der red mig som en mare. Vort skib var et smukt fartøj på henved 500 ton, kobberforhudet og bygget af teaktræ fra Malabarerne. Det var lastet med bomuld og olie fra Lakadivøerne. Vi havde også kokosbast, palmesukker, indisk smør, kakaobønner og nogle få kasser opium ombord. Stuvningen var klodset udført, og skibet sejlede følge i zigzag. Vi sejlede afsted for en jævn brise, og i mange dage sejlede vi langs Javas østkyst, uden andre oplevelser til at bryde rejsens ensformighed, end nu og da et møde med nogle af de små fartøjer fra det ørige, som vi havde kurs mod. En aften, da jeg stod lænet over hakkebrættet, bemærkede jeg en højst ejendommelig enlig sky i nordvest. Den var bemærkelsesværdig, både på grund af sin farve, og fordi det var den første, vi havde set, siden vi tog fra Batavia. Jeg betragtede den opmærksomt indtil solnedgang,
da den pludselig bredte sig mod øst og vest og lagde sig i horisonten som en smal tågestribe, der lignede en lang, flad sandstrand. Snart efter blev min opmærksomhed fanget af månens mørkerøde farve og havets ejendommelige udseende. Det sidste var ved at undergå en hurtig forandring, og vandet syntes mere end sædvanligt gennemsigtigt. Skønt jeg tydeligt kunne se bunden, så jeg, da jeg hævede loddet, at skibet gik på 15 farvende vand. Luften blev nu ulidelighed og fuld af skrueformede dampe af samme slags som dem, der stiger op fra ophedet jern. Da natten faldt på, døde et hvert pust af luft, og det er umuligt at forestille sig noget mere fuldkommen roligt. Der var ikke en bevægelse at spore i flammen på lyset, der brændte henne på kahytten, og et langt hår, der blev holdt mellem pege- og tommelfingeren, hang slapt ned, uden at det var muligt at opdage en bevægelse i det. Men da kaptajnen sagde, at han ikke kunne se nogen tegn på fare, og da vi drev imod land, gav han ordre til, at sejlet skulle rulles sammen og ankeret kastes. Der blev ikke udsat vagtposter, og besætningen, der hovedsageligt bestod af malayer, strakte sig roligt på dækket. Jeg gik nedenunder, ikke uden en tydelig fornemmelse af, at noget uhyggeligt nærmede sig. Ja, alting sagde mig, at en samun var i anmarch. Jeg fortalte kaptajnen om min frygt, men han tog ikke nogen hensyn til, hvad jeg sagde, og forlod mig, uden at værdige mig et svar. Min ængstelse forhindrede mig i at sove, og ved midnatstid gik jeg op på dækket. Da jeg satte foden på det øverste trin af kahytslejteren, overraskedes jeg af en høj, summende lyd, der ligner lyden af et hurtigt drejende møllehjul. Og før jeg kunne sanse betydningen af den, mærkede jeg, at skibet rystede midtskibs. I næste øjeblik tvang en vældig brødsø reglingen under vand. Den stod ind over os, både for og agter, og overskyllede hele skibet. Stormens uhyre og voldsomhed viste sig at være skibets redning. Skønt det var fuldt af vand, var det dog, eftersom masterne var gået over bord, let nok til at rejse sig igen, om end med besvær. Og efter at have vaklet et øjeblik under stormens umådelige pres, rettede det sig til sidst op. Hvilket mirakel, der frelste mig fra døden, er umuligt at sige. Jeg blev lammet af vandets slag, og da jeg kom til mig selv igen, fandt jeg mig klemt inde mellem agterstavnen og roret. Med stort besvær kom jeg på benene, og da jeg halvt bevidstløst så mig omkring, blev jeg straks slået af den tanke, at vi var mellem brødsøer, så frygtelige var de bjerghøje, skummende hvirvler, der omgav os, at end ikke den vildeste fantasi kan forestille sig det. Lidt efter hørte jeg råb fra en gammel svensker, der var kommet ombord, da vi sejlede ud af havnen. Jeg brølede alle kræfter til ham, og kort efter kom han vaklende agterud. Vi opdagede snart, at vi var de eneste, der havde overlevet katastrofen. Alle på dækket, med undtagelse af os, var skyllet over bord. Kaptajnen og styrmændene måtte være omkommet, mens de sov, for kahytterne var oversvømmet af vand. Uden hjælp kunne vi ikke gøre meget for skibets sikkerhed, og vor handlekraft var til at begynde med lammet, fordi vi ventede i næste øjeblik at gå ned. Vores trosse var selvfølgelig revet over som sejlgarn, så snart orkanen begyndte, ellers var vi øjeblikkeligt kæntret. Vi lænsede i rivende hast, og vandet skiltes over os. Træværket i agterenden var fuldstændig splintret, og vi havde lidt betydelig skade i enhver henseende. Men til vores umådelige glæde fandt vi, at pumperne var ubeskadigede, og at ladningen ikke havde forskudt sig ret meget. Den værste storm var allerede over, og vi anså ikke mere vinden for videre farlig. Men vi glædede os ikke til, at den helt ville lægge sig, da vi mente, at vi i vor havarerede tilstand uundgåeligt ville omkomme i de frygtelige dønninger, der ville følge efter. Men denne meget berettigede frygt syntes sikkert skulle blive til virkelighed. I 5 hele døgn, hvor vi udelukkende levede af lidt palmesukker, som vi med stort besvær hentede i ruffet, drev vraget afsted med en fart, der ikke lod sig kontrollere, for hurtigt på hinanden følgende vindkast, der skønt de ikke kunne måle sig med samunen, dog stadig var langt frygteligere end nogen storm, jeg før havde mødt. Vor kurs var de første 4 dage med få afvigelser sydøst til syd, og vi måtte være kommet forbi kysten af Ny Holland. Den 5. dag var det blevet meget koldt, skønt vinden var blevet en streg nordligere. Solen stod op i et gustent gult skær, og stod nogle få grader over horisonten, uden at udsende noget rigtigt lys. Der var ingen sønderlige skyer, men alligevel var vinden tiltagende og blæste stødvis og ustadigt. Så vidt vi kunne skønne, var det omkring ved middagstid, da vores opmærksomhed igen fangedes af solen. Den gav næsten ikke noget lys, men en tung og mat glød uden skær, som om alle dens stråler var polariseret.
Lige før den sank i det svulmende hav, gik det centrale lys i den pludselig ud. Som om det var blevet hurtigt slukket af en eller anden hemmelighedsfuld magt. Den var kun en svag, sølvagtig rand, når den kastede sig ned i det uudgrundelige hav. Vi ventede forgæves på den 6. dag. Den dag er ikke kommet for mig endnu. For svenskeren kom den aldrig. Fra nu af var vi hyldet i kulsort mørke, så vi ikke kunne have set en genstand i 20 skridts afstand fra skibet. Evig nat vedblev at omgive os, uden at mildnes af det fosforagtige skær over havet, som vi havde været vant til i troperne. Vi lagde også mærke til, at skøn stormen blev ved at rase med uformindsket voldsomhed, kunne man ikke længere se den sædvanlige brænding, eller de sædvanlige skumtoppe, der hidtil havde fulgt os. Alt omkring os var rædsel og tæt mørke. En lummer, uigennemtrængelig sort ørken. En overtroisk rædsel lagde sig lidt efter lidt over den gamle svensker, og mit eget sind var fyldt med tavs undren. Vi opgav et hvert hensyn til skibet, som unyttig, eller værre end det, for at bringe os i sikkerhed så godt det lod sig gøre bag en stump af mesanmasten, og stirrede fortvivlet ud over denne verden af hav. Vi havde ingen midler til at måle tiden, og vi kunne heller ikke danne os noget som helst skøn om den situation, vi befandt os i. Vi var imidlertid klar over, at vi var kommet længere sydpå end nogen tidligere søfarende, og vi var meget overraskede ved ikke at støde på de sædvanlige isvanskeligheder. Imens truede hvert øjeblik med at blive vort sidste. Hver af de skyhøje bølger truede med at gøre det af med os. Søen var højere, end jeg nogensinde havde tænkt det muligt, og at vi ikke øjeblikkeligt blev begravet af et mirakel. Min kammerat talte om den lette last, vi havde ombord, og mindede mig om skibets fortrindelige beskaffenhed. Men jeg kunne ikke lade være med at føle, hvor håbløst selv håbet var, og beredte mig med tungt hjerte på at møde den død, som jeg følte, at intet i verden kunne forhindre mig i at stå overfor, inden der var gået en time, sådan som havet for hver knob, vi sejlede, blev mere og mere forfærdeligt i sin vælde. Til tider gispede vi efter vejret, når skibet steg himmelhøjt. Til andre tider svimlede det for os ved den fart, hvormed vi sank ned i det våde helvede, hvor luften stod stille, og ikke en lyd forstyrrede krakens søvn. Vi var på bunden af et af dybene, da et pludseligt skrig fra min kammerat skar rædselsfuldt igennem natten. Se, se, skreg han ind i øret på mig. Du almægtige Gud, se, se! Mens han talte, opdagede jeg et tungt, mat rødt lysskær, der strømmede ned ad siderne af en uhyre kløft, vi lå i, og glimtvist oplyste dækket. Da jeg kastede blikket opad, så jeg et syn, der fik blodet til at fryse. I en frygtelig højde, lige ovenover os, og på selve randen af afgrunden, svævede et kæmpemæssigt skib, måske på 4.000 tons. Skønt det knejsede på toppen af en bølge, der var mere end 1000 gange dets egen højde, var det alligevel tilsyneladende større end nogen eksisterende Østindienfarer. Dets vældige skrog var kulsort, uden en eneste af de udskæringer, der sædvanligvis bryder et skib. En enkelt række messingkanoner stak ud fra de åbne porte, og genspejlede deres blanke flader i lyset af de talløse lanterner, der svingede frem og tilbage i rigningen. Men hvad der navnlig fyldte os med rædsel og overraskelse, var, at det gik for fulde sejl, på trods af denne overnaturlige sø og denne utæmmelige orkan. Da vi først fik øje på det, kunne vi kun se stævnen, i det den rejste sig fra det forfærdelige svælg bag den. I et øjeblik, fuldt af intens rædsel, blev det stående på den svimlende top, som for at nyde sin egen ophøjelse. Så skælvede og vaklede det, og sank ned. I dette øjeblik ved jeg ikke, hvilken pludselig åndsnærværelse, der beherskede mig. Jeg vaklede agterud, så langt jeg kunne komme, og ventede uden frygt på den tilintetgørelse, der ventede mig. Vort eget skib var omsider bukket under i kampen og sank med forstavnen i søen. Stødet fra det andet skib ramte den følge i den del, der allerede var under vandet, og den uundgåelige følge var, at jeg med uimodståelig kraft blev slynget op i taklingen på det fremmede skib. I det jeg faldt, blev det stående og drejet rundt, og jeg tilskrev den forvirring, der opstod, at jeg undgik at blive opdaget af besætningen. Med lidt besvær nåede jeg uden at blive opdaget til storlugen, der stod delvis åben, og jeg fandt snart en lejlighed til at skjule mig i lasten. Hvorfor jeg gjorde det, kan jeg dårligt sige. Måske skyldtes det en ubestemt frygt, der havde grebet mig, så snart jeg så de fremmede søfolk. Jeg havde ikke lyst til at betro mig til nogle mennesker, der ved første blik havde vakt så meget usikkerhed, tvivl og frygt. Jeg fandt det derfor bedst at udsøge mig et skjulested i lasten.
Dette gjorde jeg ved at fjerne et par af slingerskotterne, så at jeg havde et passende tilflugtssted mellem skibets uhyre spanter. Jeg var næppe blevet færdig med mit arbejde, før fodtrin i lasten tvang mig til at gøre brug af mit skjulested. En mand gik forbi det, med slap vaklende gang. Jeg kunne ikke se hans ansigt, men havde lejlighed til at betragte hele skikkelsen. Den gjorde indtryk af høj alder og skrøbelighed. Hans knæ vaklede under en byrde af år, og han rystede over hele kroppen. Han småsnakkede med sig selv med dæmpet sprød stemme i et sprog, jeg ikke kunne forstå, og han rodede i en krog mellem en bunke mærkelige instrumenter og medtagende søkort. Hans opførsel var en mærkelig blanding af den knarvornhed, man træffer hos mennesker, der går i barndom, og ophøjet guddommelig værdighed. Til sidst gik han op på dækket, og jeg så ham ikke mere. En fornemmelse, jeg ikke kan beskrive, havde grebet mig. En følelse, der ikke lader sig analysere, over for hvilken de forbigangene tiders lærdom er utilstrækkelige, og som jeg er bange for, at selv ikke fremtiden vil bringe nøglen til. For en ånd som min er det svært at skulle erkende det sidste. Jeg ved, at jeg aldrig vil stole på mine indtryk. Men det er ikke underligt, at disse indtryk er så ubestemmelige, da de har en så helt ny oprindelse. En ny fornemmelse, et nyt moment er kommet ind i min sjæl. Det er længe siden jeg første gang betrådte dækket på dette frygtelige skib, og jeg tror min skæbnes tråde er ved at samle sig i et knudepunkt. Ubegribelige mennesker, optaget af grublerier, hvis karakter jeg ikke kan gætte, går de forbi mig uden at lægge mærke til mig. Det vil være vanvid at prøve at skjule sig, for disse mennesker vil ikke se. Lige nu gik jeg tæt forbi styrmanden. Det er ikke længe siden, jeg vågede mig ind i kaptajnens private kahyt og tog de rekvisitter, som jeg skriver og har skrevet med. Jeg vil fra tid til anden fortsætte denne dagbog. Det er sandt, at jeg ikke vil få nogen lejlighed til at overlevere verden den. Men jeg vil ikke lade være at gøre forsøget. I sidste øjeblik vil jeg lægge manuskriptet i en flaske og kaste det i søen. Der er sket noget, der har givet mig nyt stof til eftertanke. Er det et rent spil af tilfældet? Jeg havde våget mig op på dækket, og uden at blive bemærket, kastede mig en bunke gamle sejl i bunden af jollen. Mens jeg grundede over min mærkelige skæbne, lå jeg uden at vide af det og smurte med en tjærekost på et omhyggeligt sammenfoldet læsejl, der lå på en tønde i nærheden af mig. Sejlet er nu hængt op, og den tankeløse berøring med kosten er blevet til ordet opdagelse. Jeg har i den sidste tid gjort mange iagttagelser angående skibets bygning. Skønt det er godt armeret, tror jeg ikke det er et krigsskib. Dets takling, bygning og hele udrustning modsiger en sådan antagelse. Hvad det ikke er, kan jeg let se, men jeg er bange for, at det er umuligt at se, hvad det er. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men når jeg gransker dets mærkelige form, dets uhyre størrelse, dets mængder af sejl, dets ganske enkle stævn og gammeldags agterende, kan der af og til gennem min bevidsthed gå som et glimt af noget velkendt, og disse ubestemmelige erindringsskygger er altid blandet med ubeskrivelige billeder af gamle krøniker fra fremmede lande og længst svundne tider. Jeg har set på skibets træværk. Det er bygget af et materiale, jeg ikke kender. Der er noget ejendommeligt ved træet, der synes mig at gøre det uegnet til formålet. Det er så umådeligt porøst, hvormed jeg ikke tænker på de mange ormehuller, som er en følge af farten på disse have, eller den rådenskab, der følger med alderen. Det kan måske lyde mærkeligt, men dette træ ville i et og alt ligne spansk eg, hvis spansk eg blev udspilet af overnaturlige kræfter. Ved at læse ovenstående sætning står pludselig et mærkeligt tankesprog af en gammel værbit hollandsk sømand fuldstændig klar i min erindring. Det er lige så sikkert, plejede han at sige, når hans sandfærdighed blev draget i tvivl, som at der findes et hav, hvor selve skibet vokser, ligesom sømandens krop. For omtrent en time siden gik jeg dristigt midt ind i en klynge af besætningen. De skænkede mig ikke den mindste opmærksomhed, og skønt jeg stod lige midt imellem dem, syntes de fuldstændig uvidende om min nærværelse. Ligesom han, jeg først havde set ned i lasten, var de alle spor af grå alderdom. Deres knæ rystede af svaghed, skuldrene faldt sammen af affældighed, deres indskrumpede hud raslede for vinden, deres stemmer var dæmpede, skælvende og sprøde, deres øjne var rindende,
og deres grå hår flagrede uhyggeligt for vinden. Alle vegne på dækket lå måleinstrumenter af en sindrig, højst forældet konstruktion. Jeg nævnte for nogen tid siden et læsejl. Efter den tid har skibet, efter at være kommet rumskøds, fortsat sin frygtelige kurs stik syd, med alle klude, til lige fra fløjknappen til slæberbommen, mens det hele tiden slæbte rånokken i det mest forfærdelige helvede af en sø, som menneskelig fantasi kan forestille sig. Jeg har lige forladt dækket, hvor jeg finder det umuligt at få fodfæste, skønt besætningen ikke synes at føle sig videre besværet. Det forekommer mig at være det største af alle mirakler, at vores enorme skib ikke for tid og evighed er forsvundet i havet. Vi er sikkert bestemt til stadig at svæve på randen af evigheden, uden nogensinde at tage det afgørende styrt i dybet. Over bølger, der er 1000 gange vældigere end nogen jeg før har set, glider vi så let som en havmåge, og de kolossale vandmasser rejser sig omkring os og over os som dæmoner. Men som dæmoner kan de kun true og ikke få lov til at knuse. Når vi stadig slipper udenom, kan jeg kun tilskrive det en eneste årsag. Jeg formoder, at skibet er under indflydelse af en kraftig understrøm. Jeg har stået ansigt til ansigt med kaptajnen inde i hans egen kahyt. Men det gik, som jeg havde ventet. Han lagde ikke mærke til mig. Skønt der for en tilfældig iagttager ikke er noget ved hans udseende, der taler for, at han er mere eller mindre et menneske, blandede der sig dog en følelse af ærbødighed og frygt i den undren, hvormed jeg betragter ham. Hvad skikkelsen angår, er han nærmest på min egen højde. Det vil sige over 5 fod og 8 tommer. Han er tæt og kraftigt bygget, men hverken robust eller det modsatte. Men det er det ejendommelige udtryk, der behersker ansigtet. Det er det stærke, det forunderlige vidnesbyrd om en så ufattelig høj alder, der vækker en følelse, en fornemmelse, der er ganske ubeskrivelig. Skønt hans pande ikke er meget rynket, synes den at bære stemplet af myriader af år. Hans grå hår er dokumenter om fortiden, og hans endnu mere grå øjne er spådomme om fremtiden. Gulvet i kahytten flød med mærkelige jernbeslåede folianter og rustne videnskabelige instrumenter og forældede længst glemte kort. Hans hoved var bøjet ned over hans hænder, og han stirrede med et brændende uroligt blik hen over et papir, som jeg tog for at være et kaperbrev. I hvert fald havde det en kongelig signatur. Han mumlede for sig selv, ligesom den første sømand, jeg så nede i lasten. Den samme dæmpede gnævende mumlen i et fremmed tungemål. Og skønt han var tæt ved, syntes hans stemme og nå mit øre fra en mils afstand. Skibet og alt hvad der er på det, er gennemsyret af ælde. Besætningen svæver frem og tilbage, som genfærd fra svundne århundreder. Deres øjne er anspændte og urolige, og når deres skygger falder på min sti i det fantastiske skær fra lanternerne, har jeg en følelse, som jeg aldrig før har kendt, skønt jeg hele mit liv har beskæftiget mig med oldtiden, og levet og åndet i skyggerne af de faldne søjler i Balbæk, Tatmor og Persepolis, indtil min egen sjæl er blevet en ruin. Når jeg ser mig omkring, skammer jeg mig over min tidligere frygt. Hvis jeg har rystet over den storm, der hidtil har fulgt os, må jeg så ikke stå lammet af forfærdelse over en havets og vindens rasen, mod hvilken udtryk som tornado og samun er dagligdags og virkningsløse. Alt i den umiddelbare nærhed af skibet er sort. Evig nat og et kaos af skumløst vand. Men omkring os en lig, på hver side af os, kan man utydeligt og med mellemrum se mægtige volde af is rage op og forsvinde i den mørke himmel, som om de var mure omkring universet. Skibet viser sig at drive med en strøm, sådan som jeg tænkte mig, hvis man ellers kan bruge dette udtryk om en flodbølge, der farer hylende og skrigende forbi den hvide is og tordner videre mod syd med en hastighed som de nedstyrtende vandmasser i en katarakt. At fatte den rædsel, jeg føler, er vist nok komplet umuligt, og alligevel er lysten til at få opklaret disse frygtelige egnes mysterier stærkere end fortvivlelsen, og vil få mig til at forsone mig med udsigten til den frygteligste død. Det er indlysende, at vi virvles afsted mod en stor oplevelse, en hemmelighed, der aldrig skal nå til verdens kundskab, og hvis pris er døden. Måske fører denne storm os til selve Sydpolen. Det må indrømmes, at selv en tilsyneladende så fantastisk formodning har sandsynligheden for sig. Besætningen går omkring på dækket, urolige og med rystende ben.
men i deres ansigter er der et udtryk, der mere ligner anspændt forhåbning end selvopgivende fortvivlelse. Imidlertid kommer vinden stadig agten fra, og da vi har alle sejl oppe, bliver skibet under tiden bogstaveligt talt løftet op af vandet. Åh, rædsel på rædsel! Isen åbner sig pludselig til højre og venstre, og vi virvler i umådelige koncentriske kredse rundt og rundt i udkanten af et kæmpemæssigt amfiteater, hvis mures øverste del forsvinder i mørket. Men jeg vil kun få kort tid til at være i uvished om min skæbne. Kredsene bliver hurtigt mindre. Vi gribes med rasende fart af strømvirvlen, og midt i en torden, en brølen og vinen af hav og storm, vakler skibet og Gud, går til bunds. Efterskrift. Manuskript fundet i en flaske blev første gang offentliggjort i 1831, og først nogle år senere fik jeg kendskab til Mercators kort, hvor man ser havet gå gennem 4 måninger ud i Polarhavet, for derefter at opsluge sig jordens indre. Selve Polen fremstilles som en sort klippe af umådelig højde. Slut på. Manuskript fundet i en flaske af Edgar Allan Poe. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2008. Portrættet. Fortælling af Edgar Allan Poe. Udgivet 1841. Oversat af Robert Watt. 1893. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2008. Det slot, ind i hvilket min tjener blev beordret til at trænge, selvom det skulle ske med magt, hellere end at lade mig tilbringe en nat under åben himmel, farligt såret som jeg var en af disse halvt glimrende, halvt melankolske bygninger, der i så lang tid har hævet deres mørke omrids i Apenninerne. Efter alt at dømme var slottet nylig blevet forladt. Vi blev installeret i et af de mindste og mindst overdådigt udstyrede værelser. Det lå i et af bygningens ydre tårne. Det var rigt, men gammeldags udsmykket. Murene var dækket med tapeter og talrige heraldiske trofæer af de forskelligste slags, såvel som af en virkelig forbavsende mængde moderne og fortræffelige malerier i pragtfulde guldrammer. Jeg blev forunderligt fængslet af disse malerier. Måske var zarfeberen, der netop begyndte at rase i mig, årsagen dertil, der ikke alene dækkede de mest iøjnefaldende flader på murene, men som også fandtes i alle de kroge, som slottets forunderlige arkitektur havde fremkaldt. Jeg blev i den grad fængslet af dem, at jeg befalede Pedro at lukke de tunge vinduesskodder til, det var allerede aften, og tænde en stor armstage, der stod nær ved mit hovedgære, og at trække de fyldige sorte fløjelsgardiner, kantede med frynser, der omgav min seng, så langt til side som muligt. Jeg havde befalet ham at gøre dette, fordi jeg, der som jeg ikke kunne sove, i det mindste kunne fordrive tiden med at betragte disse malerier, og med at læse en lille bog, som jeg havde fundet på min hovedpude, og som indeholdt en slags katalog over og en kommentar til malerierne. Jeg læste længe, og jeg grublede dybt og inderligt. Timerne forsvandt hurtigt og herligt, og midnatten kom. Armsdagens stilling generede mig, og i det jeg med nogen vanskelighed udstrakte hånden, for ikke at forstyrre min indslumrende tjener, stillede jeg den således, at alle lysstrålerne faldt på bogen. Denne forandring frembragte en aldeles uventet virkning. Strålerne fra de mange lys, til der var adskillige i armsdagen, faldt på en niche i værelset, som en af sengestolperne tidligere havde holdt i skyggen. I klar belysning så jeg nu et maleri, der hidtil var undgået min opmærksomhed. Det var portrættet af en allerede moden ung pige. Jeg kastede et hurtigt blik på maleriet og lukkede derpå øjnene. Hvorfor? Jeg vidste det ikke selv, men mens jeg holdt øjnene lukkede, gennemgik jeg i tanken hurtigt, hvorfor jeg havde lukket dem. Det var en uvilkårlig bevægelse for at vinde tid, og for at tænke, for at overtyde mig om, at mit syn ikke havde bedraget mig, for at berolige og forberede min sjæl på en koldere og sikrere iagttagen. Efter nogle øjeblikkes forløb betragtede jeg igen portrættet. Jeg kunne ikke tvivle om, selvom jeg havde villet, at jeg så alt tydeligt og klart. De lysets første stråler på dette maleri havde bortvaret drømmenes tåge, der hidtil havde hvilet over mine sanser, og havde med et slag kaldt mig tilbage til det virkelige liv. Jeg har allerede bemærket, at det var en ung piges portræt. Det var et hoved og en hals, udført i den stil, som man i det tekniske sprog kalder vignetstilen.
Det mindede meget om de billeder, som Solly har haft forkærlighed for at male. Armene, brystet og selv omridsene af det dejlige hår, ligesom flød ud i den svage, men dybe skygge, der tjente som baggrund for det hele. Rammen var oval og pragtfuld, forgyldt og udskåret i maurisk stil. Som kunstværk betragtet kunne man ikke tænke sig noget ypperligere end selve maleriet. Men det kan nok være, at det hverken var arbejdets fortræffelige udførelse eller ansigtets henrivende skønhed, der gjorde et så stærkt og brat indtryk på mig. Endnu mindre kan jeg tro, at min fantasi, der lige var blevet vækket af en slags søvn, havde antaget hovedet for en levende persons. Billedets enkelheder og rammens udseende ville straks have vagt mig af denne fortryllelse og ville have forhindret min indbildningskraft fra selv for et øjeblik at løbe af med mig. Alt mens jeg tænkte således, forblev jeg halvt siddende, halvt liggende i over en hel time, med øjnene stift fæstnede på portrættet. Endelig, da jeg havde opdaget den sande årsag til den virkning, det havde gjort på mig, lod jeg mig falde tilbage på sengen. Jeg havde udfundet, at den fortryllelse, som maleriet udøvede på mig, stammede fra, at hovedet havde et sådant udtryk af liv, at det først havde fået mig til at skælve, og siden aldeles havde forvirret mig. Med en bange og æresfrygtfuld følelse satte jeg igen armstagen på dens forrige plads. I det jeg således havde forhindret mig i at se den genstand, der havde sat mig i så stor bevægelse, greb jeg hurtigt bogen, der indeholdt maleriernes historie. Jeg slog straks op på det omtalte portrætsnummer og læste efterfølgende forunderlige historie. Det var en sjælden smuk ung pige, der ikke var mindre elskværdig end glad ved livet. Forbandet være den time, da hun så, elskede og giftede sig med maleren. Han var lidenskabelig, flittig, streng og havde sig allerede en brud i sin kunst. Hun var lutter lys og solskin og fuld af livslyst. Hun elskede og kælede for alt. Hun havde kun kunsten, der var hendes rival. Hun følte kun uvilje mod paletten, penslen og de andre fortrædelige redskaber, der berøvede hende hendes elskede. Det var en sorgens dag, da maleren udtalte ønsket om at male hende. Hans unge ægtefælle. Men hun var ydmyg og lydig, og hun satte sig med blidhed i de lange uger i tårnets mørke højtliggende kammer, hvor kun lyset fra loftet sparsomt faldt ned på det blege lærred. Men han, maleren, satte sin stolthed i sit værk, der time for time og dag for dag skred fremad. Og han var en lidenskabelig tænkende mand, der fortabte sig i drømmerier så grundigt, at han ikke ville se andet lys, end det, der så sparsomt faldt ned i det øde tårn, der fortærede hans kones sundhed og munterhed, så at hun øjensynligt længtes efter alle andre, uden netop efter ham. Hun smilede imidlertid bestandigt og klagede sig aldrig, fordi hun så, at maleren, der havde et stort navn, havde en så levende og brændende glæde af sit arbejde, at han arbejdede nat og dag for at male hende, som han elskede så højt, men som med hver dag blev mere forknyt og svag. Og de, der så portrættet, hviskede i virkeligheden også om den mirakuløse lighed som et bevis på både malerens geni og på hans inderlige kærlighed til hende, som han malede med et så forbavsende talent. Men efterhånden som arbejdet nærmede sig sin ende, blev ingen mere indladt i tårnet, til maleren var blevet gal af lidenskab for sit arbejde, og han tog kun sjældent sine øjne fra lærredet, selv ikke for at betragte sin kones skikkelse, og han ville ikke se, at de farver, som han anbragte på lærredet, ligesom var trukne fra hendes kinder, der sad foran ham, og da der var forløbet adskillige uger, og der ikke stod andet tilbage, end at gøre et let strøg ved munden og en glans i øjet, rørte den unge kvindes livskraft sig så svagt som flammen i en lampe, der er nær ved at gå ud. Og strøget ved munden blev gjort, og glansen i øjet kom, og maleren stod et øjeblik i henrykkelse foran sit arbejde. Men 1 minut efter, mens han endnu stod og grundede, skælvede han, og han blev meget bleg. Det gøs i ham, og han udbrød: "I sandhed, det er lyslevende." Og han vendte sig pludselig om og betragtede sin elskede. Hun var død. Slut på Portrættet af Edgar Allan Poe. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2008. Vi havde nået spidsen af det højeste klippestykke. Den gamle mand var alt for udmattet til at tale i de første minutter. Til sidst begyndte han:
For ikke længe siden ville jeg kunne have gået denne vej med dem, lige så godt som den yngste af mine sønner. Men for 3 år siden hentede der mig et tilfælde, som endnu aldrig noget menneske har oplevet. I det mindste har aldrig nogen overlevet det. Og i de 6 timer, jeg dengang tilbragte i den skrækkeligste dødskval, har knækket mig både på legeme og sjæl. De anslår mig vist til at være meget gammel. Det er jeg imidlertid ikke. På mindre end en eneste dag blev mit hår, der var kulsort, hvidt. Mine lemmer blev svage. Mine nerver så slappe, at jeg kommer til at ryste ved den mindste anstrengelse og skræmmes af en skygge. Jeg kan næppe se ud over denne lille klippe, uden at blive svimmel. Den lille klippe, på kanten af, hvilken han havde kastet sig ned for at hvile sig, mens en del af hans legeme hang helt ud over den, og han kun med sine albuer holdt sig fast på den yderste glatte rand. Denne lille klippe var en stejl, glat og sort tinde, 15 eller 1600 fod over de nedre klippespidser. Intet fristede mig til at nærme mig randen. Jeg blev så underligt betagen af min ledsagers farefulde stilling, at jeg kastede mig så langt jeg var på jorden, greb fat i bukserne omkring mig og havde ikke mod til at se op, mens jeg forgæves gjorde mig umage for at bekæmpe en underlig frygt for, at selve bjerget stod i fare for at blæse om i den frygtelige orkan, der begyndte at rase. Det varede længe, før jeg kunne overtale mig til at sidde oprejst og se ud. De må se at tage dem sammen, sagde min ledsager. Jeg har ført dem herhen, for at de skulle have det bedst mulige overblik over skuepladsen for den begivenhed, jeg omtalte, og for at kunne fortælle dem den hele historie, mens de har stedet lige for øje. Jeg gjorde, som han sagde, og betragtede et vidt udstrakt hav, hvis vand var så sort som blæk, og derved bragte mig til at tænke på den nubiske geografs beretning om Mare Tenebrarum. Det er ikke muligt for noget menneske at udmale sig et sørgeligere eller mere øde panorama. Til højre og venstre, så langt øjet rakte, hævede sig, ligesom uhyre volde, sorte fremspringende klipper, hvis melankolske udseende trådte endnu stærkere frem ved de hvide og spøgelsesagtige skummasser, der bullerne slog højt op på dem. Lige over for det klippestykke, på hvilket vi sad, omtrent 5 eller 6 engelske mil ude i søen, så man en lille mørk ø, eller rettere sagt, man anede kun dens tilstedeværelse i brændingens forvildede tummel. Omtrent 2 mil nærmere land hævede der sig endnu en mindre ø, klippefuld og gold og omgiven af mørke fjeldstykker. Havets udseende på strækningen mellem kysten og den længst bortliggende ø havde noget usædvanligt ved sig. Skønt der blæste en så stærk kuling, at en brik, der lå for dobbeltrebede sejl langt ude i åben sø, hvert øjeblik dukkede skroget dybt ned i søen, så var der dog ingen rigtig bølgegang, men kun en hurtig kort bevægelse i alle retninger. Af skum var der kun meget lidt, undtagen i den umiddelbare nærhed af klipperne. Den ø længst borte, vedblev den gamle mand, kaldte vi Vorbe. Den midterste er Moskø. Den, der ligger en mil nordligere, er Ambollen. Derhenne ligger Islesen, Hotholm, Keilthelm, Snarven og Bukholm. Længere borte, imellem Moskø og Vogger, er Otterholm, Flimmen, Sandflæsen og Stockholm. Læseren vil let kunne se, at stednavnene ikke er korrekte, men Moskø mener forfatteren rimeligvis er Moskenes, og Vogger synes at kunne være Værø. Således hedder disse steder, men hvorfor man har fundet det nødvendigt at give dem alle navn, ved hverken de eller jeg. Hører de noget? Ser de nogen forandringer i vandet? Vi havde nu omtrent været 10 minutter på Helsækkens Tinde, som vi havde besteget fra det indre af Lofoten, så at vi aldeles ikke havde set søen, før den på én gang viste sig for os, da vi var kommet op på toppen. Mens den gamle mand talte, hørte jeg en stærk og bestandig tiltagende larm, ligesom en stor hjort bøflers brølen på den amerikanske prærie, og i samme øjeblik bemærkede jeg, at havets forrige bevægelse hurtigt forvandlede sig til en bestemt strømning hen imod øst. Imens jeg så derpå, fik denne strømning en umådelig hurtighed. Hvert øjeblik blev den vildere og mere rivende.
I 5 minutter var hele havet så langt som til Våger i det allervoldsomste oprør. Det var især mellem Moskø og kysten, at det rasede vildest. Her skummede og brusede det umådelige vandleje i tusinde forskellige kanaler. Pludselig brød det lige løs, som i krampetrækninger. Det sydede, kogte, boblede i kæmpemæssige utallige strømme, som alle gik mod øst med en voldsomhed, som strømninger i vandet aldrig antager, undtagen når de går ned ad stejle klippeskråninger. Få minutter efter indtraf der en ny forandring på havet. Overfladen blev noget jævnere, og vandhvirvlerne forsvandt en for en, mens der kom store skumstriber til syne, hvor man før ingen havde set. Disse striber udbredte sig efterhånden over en større strækning, og forenede sig med hverandre, så at der opstod en kredsformig bevægelse, ligesom en malstrøm. Pludselig, ja, meget pludselig, antog denne strømning en bestemt karakter, og man så for sig en cirkel af mere end en mil i omkreds. Kanten af cirklen dannede sig et bredt, glimrende skumslør, men ikke en eneste dråbe deraf flød ind i den frygtelige trakt, hvis indre, så dybt øjet kunne trænge, så ud som en glat, blank og kulsort mur af vand, der svingede rundt med uhyre fart, og som udsendte en forfærdelig lyd. Halvt som et skrig, halvt som et brøl, således som man kun sjældent hørte, selv når det mægtige Niagara i kval hæver sin røst mod himlen. Bjerget skælvede i sin grundvold, og klippen ligesom bevægede sig. Jeg kastede mig ned med ansigtet mod jorden, og klyngede mig til de tynde buske i nervøs spænding. Dette, sagde jeg til sidst til den gamle mand, dette kan ikke være andet end den frygtelige og meget omtalte Malstrøm. Ja, således kalder man den under tiden, sagde han. Vi nordmænd kalder den forresten Moskø-strømmen, efter øen derhenne. De beretninger, jeg før havde hørt om denne Malstrøm, havde på ingen måde forberedt mig på, hvad jeg nu så. Den beskrivelse, Jonas Rasmus har leveret af den, og som måske er den omstændeligste af alle, giver ikke så meget som det svageste begreb, hverken om det pragtfulde eller det frygtelige i denne scene. Lige så lidt om alt det forvirrende, der for beskueren ligger deri. Jeg ved ikke fra hvilket punkt den omtalte skribent har set strømmen, heller ikke på hvilken tid, men det kan hverken være fra toppen af helsækken eller i storm. Der er imidlertid et par steder i hans beskrivelse, som jeg vil citere for fuldstændighedens skyld. Skønt de forresten forekommer fuldstændig ligegyldige, sammenlignet med det indtryk, man modtager af selve skuespillet. Imellem Lofoten og Moskø, siger han, er vandet imellem 36 og 40 favne dybt. Men hen imod Vær, eller Våger, aftager dybden så meget, at et skib ikke kan sejle der, uden med fare for at støde an imod klipperne, hvilket hænder endnu så i det roligste vejr. I flodtid løber strømmen mod land med en støjende hurtighed, men larmen af dens voldsomme ebbe kan kun lignes ved det frygteligste og mest brusende vandfald. Lyden er så stærk, at den kan høres flere mil borte, og hvirvlerne eller trakterne er så store og så dybe, at hvis et skib kommer i nærheden af dem, bliver det øjeblikkeligt revet ned til bunden og slået i stykker på klipperne, og når vandet atter bliver roligt, kommer stumperne til syne igen. Men disse rolige mellemrum er sjældne, og forekommer kun i ganske stille vejr, mellem flod og ebbe. De varer i reglen kun et kvarter, efter hvilken tids forløb oprøret vender tilbage med fornyet raseri. Når strømmen er stærkest, og dens heftighed bliver forøget ved en storm, er det farligt at være så langt som en norsk mil fra stedet. Både jagter og selv større skibe er blevet revet med, fordi de ikke har taget sig jagt, endnu så i en sådan afstand. Det hænder også jævnligt, at hvaler kommer alt for nær strømmen og bliver overvældet af dens voldsomhed. Det er umuligt at beskrive deres frugtesløse kamp for at komme ud af den. En bjørn, som engang forsøgte på at svømme til Moskø, blev revet med af strømmen og gik til bunds, mens den brølede så højt, at man kunne høre den helt inde på land. Store græn og fyrestammer, der bliver revet med af strømmen, kommer senere til syne, så medtagende og oprevne, som om der voksede børster på dem. Dette viser tydeligt, at bunden består af takkede klippestykker, imellem hvilke alt virvler frem og tilbage. I året 1645, tidlig en søndag morgen, rasede Malstrømmen så forfærdeligt, at endnu så tagstenene faldt af husene inde på kysten. Hvad vandets dybde angår,
så kunne jeg ikke forstå, hvorledes man kunne have forvisset sig om den i nærheden af hvirvlen. De 40 fagne var kun hentydet til visse dele af strømmen, tæt ved Lofotens kyst. Dybden midt i Malstrømmen må næsten være umålelig. Der kan intet bedre bevis føres for denne påstand, end det indblik, man har ned i hvirvlen fra den højeste spids af helsækken. Når jeg fra denne højde så ned i den hylende trakt under neden, kunne jeg ikke lade være med at smile af den naivitet, med hvilket den skikkelige Jonas Rasmus fortæller anekdoterne om hvalfiskene og bjørnene, som om det var noget, man kunne tvivle på. Til det forekom mig, som om det var en given sag, at selv det største linjeskib, der kom inden for denne frygtelige magts område, lige så lidt kunne stå imod den som en fjer i en orkan, og at det helt og holdent i et øjeblik måtte blive begravet. De forsøg, der har gjort det for at udgrunde dette fænomen, nogle af dem forekommer at være trolige, da jeg læste dem, så nu aldeles anderledes og en del mere utilfredsstillende ud. Den idé, man i almindelighed har, er, at denne hvirvel ikke har nogen anden oprindelse end den bevægelse, der opstår ved vandets stigen og falden i naturligt dannede, mere eller mindre indsnævrede klippebassiner. Jo højere vandet stiger, desto dybere må det altså falde, og den naturlige følge deraf bliver en vandhvirvel. Således siger i det mindste Encyclopedia Britannica. Kircher og André mener, at midt i Malstrømmen er der en trakt, som går helt igennem jordkloden, og som udmunder et eller andet sted. Denne mening, som i øvrigt er meget intetsigende, var dog den, jeg nærmest holdt mig til. Jeg sagde det til min fører, og blev meget forundret over, at han, modsat alle nordmænd, dog langt fra delte den. Hvad den anden påstand angik, tilstod han, at han ikke forstod den, og deri gav jeg ham ret. Skønt den tager så meget let fattelig ud på papiret, bliver den aldeles uforståelig, ja, fuldkommen absurd, mens man hører afgrundens torden omkring sig. Nu har de haft et godt blik på hvirvlen, sagde den gamle mand, og der som de vil krybe i læ under dette klippestykke, således at vandets brusen heller ikke forstyrrer os alt for meget, ved at fortælle dem om en begivenhed, som vil bevise dem, at jeg kender noget til Malstrømmen. Jeg gjorde, som han ønskede, og han vedblev. Jeg og mine 2 brødre ejede engang en smakke på omtrent 70 tons, som vi plejede at bruge til fiskeri imellem øerne på den anden side af Moskø, nær ved Vogger. I alle voldsomme strømme er der godt at fiske, når man kun har mod til at forsøge det. Men imellem alle kystfolkene i Lofoten var vi 3 de eneste, der regelmæssigt gik ud til øerne. De sædvanlige grunde er en del længere ned mod syd. Der har man til alle tider fanget fisk, uden nogen videre risiko, og derfor foretrak de andre altid disse steder. Men imellem klipperne fangede man ikke alene de fineste, men der var også langt flere, så at vi ofte på en eneste dag fik flere end de forsigtigere i en hel uge. Vi gjorde det til en fortvivlet spekulation. Vi satte vort liv på spil, i stedet for at trælle, og lod vort mod være vor kapital. Vi plejede at lægge os ind i en lille vig, omtrent 5 mil højere op ad kysten end her, og i smukt vejr benyttede vi os af de 15 minutters sædvanlige stille til at skyde tværs over den bredeste kanal af Malstrømmen. Og derpå kastede vi anker nær ved Otterholm eller Sandflisen, hvor strømningerne er mindre voldsomme end de andre steder. Her plejede vi at blive, indtil der igen kom smult vande, og så lettede vi og styrede hjemad. Vi begav os aldrig på denne ekspedition, uden at have en god sidevind, både til at komme derhen og vende tilbage, og vi regnede sjældent fejl i den henseende. 2 gange på 6 år blev vi nødt til at ligge for anker hele natten på grund af vindstille, hvilket her er meget sjældent, og 1 gang måtte vi blive på grunden hen ved en uge. Halvdøde af sult, fordi der kort efter vor ankomst dertil blæste en sådan storm op, at det var umuligt at tænke på at vende tilbage. Vi ville være forulykkede, til vandhvirvlerne drev os frem og tilbage med en sådan voldsomhed, at ankeret slap grunden, der som vi ikke omsider var kommet ind i en af disse utallige krydsstrømninger, der bragte os i læ af Flimen, hvor vi til vort store held blev liggende. Jeg kan ikke beskrive dem en 20. del af de besværligheder, der henter os mellem grundene. Det er et farligt sted at være pas, selv i godt vejr. Men vi risikerede det dog altid, skønt jeg mange gange har siddet med hjertet i halsen, når det traf sig, at vi kom 1 minut før eller efter de stille mellemrum.
Vinden var under tiden ikke så god, som vi troede, når vi gik ud, og det gik derfor langsommere, end vi ønskede det, mens strømmen gjorde smakken aldeles uregerlig. Min ældste broder havde en søn på 18 år, og jeg havde 2 raske drenge. Disse kunne have været os til god nytte i sådanne tilfælde, og kunne også senere have hjulpet os med at fiske. Men skønt vi udsatte vort eget liv, havde vi dog ikke hjerte til at bringe børnene i fare. Til når alt kom til alt, var der altid stor fare. Det kan de stole på. Det er nu snart 3 år siden, at den begivenhed fandt sted, som jeg nu vil fortælle. Det var den 10. juli, en dag som folk her omkring aldrig i deres liv vil kunne glemme. Til på den dag blæste den frygteligste orkan, som man nogensinde har oplevet. Forunderligt nok kom der hele morgenstunden, og når så langt op på eftermiddagen, en jævn sægte luftning fra sydvest, mens solen skinnede så klart, at selv den ældste sømand umuligt kunne have forudset, hvad der ville følge. Vi 3, mine 2 brødre og jeg, var sejlet over til øerne omtrent 2:00 om eftermiddagen, og havde næsten ladet smakken helt fuld med de dejligste fisk, som vi den dag havde fanget i større mængde end ellers. Klokken var efter mit ur bestemt 7, da vi lettede og begav os på hjemvejen, i det vi som sædvanligt beregnede, at vi kunne komme over det værste af strømmen i smult vande, som vi vidste ville indtræffe 8:00. Vi sejlede afsted for en særdeles gunstig vind, mens vi ikke drømte om nogen som helst fare. Der var virkelig ikke den ringeste grund til at befrygte noget. På en gang blev vi indhentet af en vind over fra Helsækken. Dette var højst usædvanligt. Noget som aldrig var hent for os før, og jeg begyndte at blive lidt urolig, uden egentlig at vide hvorfor. Jeg var lige ved at foreslå at vende tilbage til vor ankerplads, da jeg ved at se mig tilbage opdagede, at hele horisonten var dækket af en forunderlig kobberfarvet sky, der hævede sig med en forbavsende hurtighed. Imidlertid faldt den vind, som havde drevet os fremad af, og vi lå for vindstille, mens vi drev om af strømmen i alle retninger. Denne tingenes tilstand var imidlertid ikke længe nok til rigtigt at give os tid til at tænke derover. I mindre end 1 minut havde stormen indhentet os. I mindre end 2 var himlen aldeles overtrukket, og det blev så mørkt, at vi næsten ikke kunne se hverandre i smakken. Det ville være vanvid at forsøge at beskrive den orkan, som nu påfulgte. Den ældste sømand i Norge har aldrig oplevet noget lignende. Vi havde givet vores sejl op, før stormen kom over os, men ved det første voldsomme vindstød gik begge masterne over bord, som om de var savet af. Den ene mast tog min yngste bror, som havde klamret sig til den med sig. Vor båd var let som en fjer. Den havde et glat og klart dæk, kun med en lille luge nær ved borgen, og vi havde altid plejet at sætte lugen på, når vi gik hen over strømmen, af frygt for søerne. Hvis vi ikke som sædvanligt havde gjort dette, var vi sunkne med det samme, til vi lå aldeles begravet i nogle øjeblikke. Hvorledes min ældste bror bjergede sig, ved jeg ikke. Jeg kom aldrig rigtigt på det rene dermed. Så snart jeg havde ladet forsejlet gå, kastede jeg mig fladt ned på dækket, med fødderne imod den smalle regling, mens jeg med hænderne greb fat om en ringbold, der sad ved foden af formasten. Det var af rent instinkt, jeg gjorde det, til jeg var alt for forvirret til at tænke derover. I nogle øjeblikke var vi fuldstændig under vand, og i al den tid trak jeg ikke vejret, men holdt mig fast til bolden. Da jeg ikke kunne holde det ud længere, hævede jeg mig op på knæene, mens jeg bestandigt holdt fast med hænderne, således jeg fik mit hoved fri. Straks derpå gik der en rysten igennem vor lille båd, akkurat som en hund ryster sig, når den kommer op af vandet. Og således gjorde den sig for en del fri for bølgerne. Jeg begyndte nu at komme mig lidt af min bedøvelse, og samle mine tanker så meget, at jeg kunne se, hvad der var at gøre. Til pludselig følte jeg, at nogen greb mig i armen. Det var min ældste bror, og mit hjerte bankede af glæde, til jeg var aldeles sikker på, at han var gået over bord. Men 1 minut efter blev glæden forvandlet til rædsel. Han satte sin mund tæt op til mit øre og skreg: Malstrømmen! Intet menneske vil kunne fatte, hvad jeg i dette øjeblik følte. Jeg rystede over hele legemet, som om jeg havde fået et anfald af den voldsomste koldfeber. Jeg vidste, hvad dette ene ord betød, og jeg vidste jo godt, hvad han mente. Den vind, der nu blæste, ville føre os lige ned i vandhvirvlen, og vi ville være redningsløst fortabte. Når vi ellers passerede strømmen, plejede vi altid at sejle et godt stykke udenom den egentlige hvirvel, selv når vejret var blikstille, og så ventede vi endda, til det belejlige øjeblik kom.
Men nu drev vi lige ind i den, mens der blæste en orkan. Måske kan vi klare os. Der er dog endnu en gnist af håb, tænkte jeg. Men i samme nu bebrejdede jeg mig, at jeg kunne være dum nok til at drømme om håb. Jeg vidste jo, at vi var dømte til undergang, selvom vor båd 10 gange havde været et linjeskib. Omtrent på den tid havde orkanens værste rasen lagt sig. Eller måske følte vi den ikke så meget, da vi nu skød fart med den. Men bølgerne, der i begyndelsen var blevet presset ned af vinden, hævede sig nu til rene bjerge. Himlen havde også forandret sig på en mærkelig måde. Rundt omkring, i alle mulige retninger, var den endnu så sort som kul. Men på en gang gik der ligesom hul på den tunge luft over vore hoveder, og der kom en klar rund plet til syne. Så klar og blå, som jeg aldrig før har set den på himlen, og igennem den brød fuldmånen frem med en forunderlig glans. Den oplyste alt omkring os med en forbavsende klarhed. Men Gud i himlen, hvilken scene belyste den ikke. Jeg forsøgte et par gange at tale til min broder, men på en for mig ubegribelig måde var larmen således taget til, at det var ham umuligt at høre et eneste ord, skønt jeg råbte ham lige ind i øret så højt, som det var mig muligt. Pludselig rystede han på hovedet og blev dødbleg og holdt en af sine fingre i vejret, som om han ville sige, hør! Først kunne jeg ikke tænke mig, hvad han mente, men snart for en frygtelig tanke igennem mit hoved. Jeg rev mit ur op af lommen. Der stod. Jeg så på skiven ved månens skin og brast derpå i gråd, i det jeg kastede det langt ud i bølgerne. Det stod på 7. Vi var kommet for sent, og Malstrømmen var på sit højeste. Når en båd er godt bygget, i behørig orden, og ikke for stærkt ladet, synes det en stærk brise, som om bølgerne ruller væk under den, og hidtil havde vi reddet stormen ganske godt af, som det hedder. Men pludselig kom der en tårnhøj sø og løftede os højt op i luften. Det var mig næsten umuligt at fatte, at en bølge kunne hæve sig så højt i vejret. Derpå kom vi ned igen med en sådan voldsomhed, at jeg blev aldeles svimmel. Det var en fornemmelse, som når man i drømme falder ned fra et højt bjerg. Mens vi var oppe, kastede jeg et blik omkring mig, og dette blik sagde mig alt. Jeg overså stillingen i et minut. Malstrøm ved Moskø var omtrent en firingsvej borte, men den lignede slet ikke den almindelige strøm, der går. Der som jeg havde vidst, hvor vi var, og hvad der forestod os, ville jeg aldeles ikke have genkendt stedet. Som det var, lukkede jeg uvilkårligt øjnene af rædsel, og øjenlågene klemte sig i, som i krampe. 2 minutter efter følte vi, at bølgerne lagde sig, og vi var helt indhyllet i skum. Båden gjorde ligesom en halv drejning mod bagbord, og skød derpå som en pil afsted i den nye retning. I samme øjeblik forvandlede bølgernes rullende larm sig til en skingrende pipen, der kun kan sammenlignes med lyden fra tusinder af damppiber. Vi var nu inde i det skumbælte, der altid omgiver Malstrømmen, og jeg troede naturligvis, at vi i det næste øjeblik ville styrte ned i dybet, så vi på grund af den rivende hurtighed, hvormed vi blev ført afsted, ikke kunne se ned i. Båden syntes aldeles sikkert synke i vandet, men den svømmede ovenpå som en boble. Styrbordssiden var nærmest ved hvirvlen, og til bagbord hævede bølgerne sig ligesom en uhyre mur imellem os og horisonten. Det lyder måske underligt at sige det, men nu da vi var i Malstrømmen, følte jeg mig næsten roligere, end mens vi nærmede os den. Da jeg havde opgivet alt håb om frelse, aftog en del af den rædsel, der betog mig i begyndelsen. Jeg formoder, at det var fortvivlelsen, der gjorde mine nerver stærkere. Det kan se ud som praleri, men hvad jeg her fortæller dem, er den rene sandhed. Jeg begyndte at tænke over, hvor herligt det ville være at dø på denne måde, og hvor tåbeligt det var af mig at have en så smålig tanke som mit eget personlige jeg, lige overfor et sådan vidnesbyrd om Guds almagt. Jeg tror han også, at skamrødmen farvede mine kinder, da dette stod klart for mig. Det varede heller ikke længe, før jeg blev betagen af en levende nysgerrighed efter rigtig at se hvirvlen. Jeg følte et uimodståeligt ønske om at udforske dens dybder, selv med opofrelsen af mit liv. Og jeg sørgede blot over, at jeg aldrig ville kunne komme til at fortælle mine kammerater i land om de vidundere, jeg havde set. Det var ganske vist besynderlige fantasier for et menneske, der var således stillet, som jeg var i dette øjeblik, og jeg har ofte senere tænkt på, at bådens forrige voldsomme gyngen op og ned vist havde påvirket min hjerne. Der var endnu en omstændighed, der hjalp mig til at samle mig igen.
og det var, at stormen, der forresten ikke kunne nå os, hvor vi nu var, hørte op. Som de selv så, er skumbæltet, udenom den egentlige hvirvel, betydeligt lavere end havet. Og søerne rundt om os tårnede sig op over os som en høj, sort bjergkæde. Dersom at de aldrig har været på søen i en svær orkan, kan de aldeles ikke gøre dem nogen forestilling om, hvorledes stormens hylen og bølgernes skummen kan påvirke en. Det gør en både blind og døv, og berøver en al evne til at tænke og handle. Men vi var nu på en måde fri for disse ubehageligheder, ligesom dødsdømte forbrydere, der nyder godt af små indrømmelser, som er dem nægtede, mens deres dom endnu ikke er falden. Det er mig umuligt at sige, hvor mange gange vi fløj rundt i det yderste bælte. Vi for omkring i omtrent en time, og kom bestandigt nærmere og nærmere til tragtens frygtelige rand. I al den tid havde jeg ikke sluppet ringbolden. Min broder var forude, og havde klamret sig fast til en lille fastsuret vandtønde. Den eneste genstand, der endnu ikke var blevet vasket over bord, da stormen satte i. Da vi nærmede os den skrækkelige afgrunds rand, slap han sit hold og søgte hen til mig, hvorpå han gjorde sig umage for at rive min hånd væk fra mit greb om bolden, som vi ganske vist ikke begge kunne få plads ved. Jeg har aldrig haft en mere knugende følelse, end da jeg mærkede denne hans hensigt, skønt jeg vidste, at han var aldeles afsindig af frygt, da han gjorde det. Jeg brød mig imidlertid ikke om at forsvare min plads. Jeg vidste, at det omtrent var ligegyldigt, om vi holdt fast eller ikke, og jeg overlod ham bolden, mens jeg selv kryb forud til vandtønden. Jeg nåede derud uden store vanskeligheder, til båden fløj temmelig jævnt afsted, og på ret køl, i det den kun svingede og svarede ganske lidt i strømmen. Næppe havde jeg sikret mig selv på mit nye tilholdssted, før vi gjorde et spring styrbords, og lige ned i tragten. Jeg mumlede en bøn til Gud, og troede, at alt var forbi, da jeg mærkede den kvalmende følelse, der kom over mig. Eftersom vi gled nedad, havde jeg uvilkårligt knuget mig fast til tønden og presset øjnene i. I et par sekunder vågede jeg ikke at åbne dem, og forundrede mig blot over, at jeg ikke allerede lå i min sidste kamp med vandene. Der forløb flere øjeblikke. Jeg levede endnu. Jeg følte ikke mere den før omtalte nedadglidende bevægelse, og båden syntes som at gå i det forrige ydre bælte, kun at den lå lidt mere på siden. Jeg tog mod til mig og så mig atter om. Jeg skal aldrig glemme den forbavselse, rædsel og beundring, der nu greb mig. Båden syntes, som ved en eller anden trolddomsmagt, at hænge på den indre side af en tragt. Uhyre af omkreds, rædselsfuld i dybde, og hvis fuldkommen glatte vægge, man kunne have antaget for Ibenholt, der som det ikke havde været for den alt forvildende hurtighed, hvormed de virvlede rundt, og for den forunderlige spøgelsesagtige glans, der udgik fra dem. Alt som fuldmånens stråler faldt ned igennem den før omtalte runde åbning på den sorte himmel, og kastede en slags glorie på de mørke vægge og ned i afgrundens inderste dyb. I begyndelsen var jeg alt for forvirret til at kunne se noget tydeligt. Jeg fik kun et almindeligt indtryk af rædselsslående storhed. Men da jeg kom lidt til mig selv igen, kastede jeg instinktmæssigt blikket ned i dybet. Intet forhindrede mig i at se, hvorledes båden hang på tragtens inderside. Fartøjet var på ret køl, det vil sige, dækket var aldeles parallelt med vandfladen, men den skrånede så stærkt, at den næsten dannede en vinkel på 45 grader, så at vi i grunden lå helt på siden, og jeg kunne ikke undlade at bemærke, at jeg havde mere om øje med at holde mig fast, end om båden havde krænget på almindelig måde. Men det kom af den stærke fart, vi skød. Månens stråler syntes at ville trænge lige ned til afgrundens bund, men alligevel kunne jeg ikke se alt lige klart, på grund af en tæt tåge, der havde lejret sig dernede, og over hvilken der strakte sig en prægtig regnbue, i den snævre og skrøbelige bro, som muselmændene indbilder sig fører fra tid til evighed. Tågen eller skumsløret forårsagedes rimeligvis af tragtens snurrende sider, der mødtes i dybet, men jeg skal ikke våge mig at beskrive det alt overdøvende brøl, der hævede sig mod himlen dernede fra. Det første spring fra skumbæltet ned i den egentlige tragt havde bragt os et godt stykke ned ad skråningen, men senere gik det langsommere ned efter. Rundt og rundt gik det hele tiden. Ikke med en jævn fart, men i svimlende spring og stød, der under tiden bragte os 100 alen frem, og til andre tider sendte os en hel omgang rundt. Nedad gik det som sagt kun langsomt, men alligevel så jeg lagde mærke dertil.
I det jeg stirrede ud over den uhyre flydende kulsorte flade, så jeg, at vor båd ikke var den eneste genstand, der virvledes rundt. Såvel ovenover os som nedenunder os opdagede jeg stumper af skibe, store masser af hugget tømmer, træstammer og tillige med mindre legemer, såsom møbler, i tubrudte kasser, tønder og stave. Jeg har allerede omtalt den unaturlige nysgerrighed, der havde fulgt min første rædsel. Den syntes at forøges, alt som jeg nærmede mig mit frygtelige endeligt. Med en forunderlig interesse begyndte jeg at lægge mærke til de forskellige ting, der flød omkring mig. Jeg må have været i en delirøs tilstand, til jeg fandt formelig en fornøjelse i at udregne, hvilken genstand der næste gang ville blive styrtet ned i afgrundens tågede bund. Her greb mig endnu så en gang i at mumle: det fyretræ skal nu til at gøre springet ned i dybet. Og så blev jeg skuffet ved at se, at vraget af et hollandsk handelsskib kom det i forkøbet. Da jeg en stund havde beskæftiget mine tanker på denne måde, og altid gættet galt, tog min fantasi derved en sådan retning, at mine lemmer atter skælvede, og mit hjerte bankede højt. Det var ikke en ny frygt, der rystede mig. Det var et nyt håb, der spirede frem. Dette håb havde til dels sit udspring fra noget, som jeg kom til at tænke på. Dels fra mine øjeblikkelige iagttagelser. Jeg mindedes de træmasser, der altid flød omkring ved Lofotens kyster, efter at have været trukne ned i og atter kastet op af Malstrømmen. Størstedelen af dem var så medtagende, at de så ud, som om de kun bestod af lutter splinter. Men på den anden side erindrede jeg også, at enkelte stykker slet ikke havde taget skade. Jeg kunne ikke forklare mig denne forskellighed i udseendet på anden måde, end ved at antage, at de mest medtagende stykker var de eneste, der havde været helt nede i Malstrømmen, og at de andre først var kommet så sent ind i hvirvlen, eller af en eller anden grund hvirvlede så langsomt omkring, efter at de var kommet der, at forandringen i vandets bevægelse ved ebbe eller flod indtrådte, inden de nåede bunden. Hvis min gidsning var rigtig, var der altså en mulighed for, at genstande igen kunne hvirvles op til overfladen, uden at lide samme medfart som andre, der var kommet tidligere i Malstrømmen, eller som blev trukket hurtigere til bunds. Jeg gjorde derved 3 vigtige iagttagelser. For det første, som en ganske almindelig regel, at jo tungere legemerne var, desto hurtigere blev de hvirvlet nedad. For det andet, at når 2 legemer var af samme rumfang, men det ene var sfæroidisk, mens det andet havde en hvilken som helst anden form, så fløj det sfæroidiske hurtigst afsted. Og for det tredje, at den cylinderformede masse gik langsommere nedad end en hvilken som helst anden. Efter min frelse har jeg ofte talt med en skolelærer her i distriktet om de dele, og det er ham, jeg har lært alle disse udtryk. Han forklarede mig, skønt jeg nu næsten har glemt forklaringen, hvorledes alt, hvad jeg dengang lagde mærke til, kun var en ganske naturlig følge af svømmende legemers form, og viste mig, hvorledes det gik til, at en cylinder, der flød i en vandhvirvel, nødvendigvis måtte gå langsommere nedad, end et legeme af enhver anden form. Se Archimedes, de incidentibus influido. Der var en forbavsende omstændighed, der dengang særligt tjente til at gøre mig alt dette klart, og det var, at vi ved enhver omdrejning skød forbi en tønde, en skibsmast eller sådan noget lignende, og at en hel del legemer, der på en given tid var lige så dybt nede som vi, nu flød højt ovenover os, i det de kun syntes at bevæge sig meget lidt nedad. Jeg vidste nu, hvad jeg havde at gøre. Jeg besluttede at suge mig fast til tønden, til hvilken jeg klyngede mig, at skære den løs fra dens holdepunkt og rulle mig med den ud i vandet. Ved tegn søgte jeg at lede min broders opmærksomhed hen på mig. Jeg pegede på de løse tønder, der flød i vor nærhed, og gjorde alt, hvad der stod i min magt, for at han skulle forstå min hensigt. Til sidst troede jeg, at han havde fattet, hvad jeg mente. Men hvad det enten nu var tilfældet eller ikke, så jeg, at han fortvivlet rystede på hovedet, mens han klyngede sig endnu fastere til ringbolden. Det var umuligt at nå ham. Den kritiske stilling, hvor jeg befandt mig, tålte ingen tøven. Jeg overlod ham derfor til hans skæbne, sugede mig fast til tønden og styrtede mig i næste minut ud i søen. Resultatet blev netop, hvad jeg ventede. Da det er mig selv, der fortæller dem dette, der ser de, at jeg virkelig blev reddet. Og da de nu allerede ved måden, hvorpå det skete, og kan slutte dem til, hvad der påfulgte, vil jeg skynde mig med at ende min fortælling. Det kunne vel omtrent være en time efter, at jeg var sprunget ud af båden, at jeg så den, der imidlertid var kommet et godt stykke dybere ned end jeg, gøre 3 eller 4 voldsomme hurtigt på hinanden følgende svingninger,
hvorpå den i ét nu hovedkult styrtede ned i det kaotiske dyb, til lige med min stakkels broder. Tønden, hvortil jeg var suret, var kun blevet ført halvvejs ned mellem bunden og det sted, på hvilket jeg sprang ud af båden, da der indtrådte en forandring i Malstrømmen. Den uhyre trakt sider blev efterhånden mindre stejle. Strømmens hvirvel blev mindre og mindre voldsom. Lidt efter forsvandt skummet og regnbuen i dybet, og tragtens bund ligesom hævede sig. Himlen var blevet klar. Vinden havde lagt sig, og fuldmånen skinnede i vest, da jeg der befandt mig på havets overflade, på det sted, hvor Malstrømmen havde været, mens jeg tydeligt kunne se Lofotens kyster. Det stille mellemrum var kommet, men søen var endnu i frygtelig bevægelse, som følger den foregående orkan. Strømmen rev mig med og førte mig i retning af land. En båd tog mig op. Udmattet af anstrengelse, og nu da faren var forbi, målløs af skræk ved tanken om de overståede rædsler. Det var mine gamle kammerater og daglige bekendte, der havde reddet mig. Men de kendte mig ikke mere, end om jeg havde været en gæst fra åndernes rige. Mit hår, der havde været ravnsort dagen før, var blevet lige så hvidt, som det er nu. Folk sagde, at hele udtrykket i mit ansigt også havde forandret sig. Jeg fortalte dem mine hændelser, og de troede mig ikke. Nu har jeg fortalt disse oplevelser til dem, og jeg kan næppe forvente, at de vil fæste større lid til mit ord, end Lofotens glade fiskere. Slut på I Malstrømmen af Edgar Allan Poe.